Hej alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til Danske Bassister. Bare til orientering, så har jeg rigtig, rigtig varmt, og jeg har fået besøg af Mads Julius Dyrst. Fuldstændig korrekt. Ja. Og det er nok en af de bassister, der er med i nogle af de bands, der er allermest tur i år. Er det ikke rigtigt? Der var faktisk knald på. Mads, han spiller med Andreas Øjbjerg. Og lige nu har jeg samlet ham op fra et job med Annika Åk her. Og det står vi om til lidt senere, hvor vi får lov til at snakke og nørde noget gear. Men inden da, så skal vi vide lidt mere om Mads, som jeg som første udgangspunkt hørte live med Andreas Øjbjerg. Han spiller kraftstærkende fedt. Og det var jo grund nok til at prøve at rive lidt fat i ham og nørde og researche lidt. Men jeg har ikke fundet ud af alt, så jeg tænkte det smarteste var sådan set, at du kom herind, og så prøvede vi at snakke om, hvad det er for noget med dig og musik og bas. Hvordan kom du i gang med at spille musik i det hele taget? Og hvordan kom du i gang med at spille bas? Jamen, til at starte med, er det en lang linje af familiemedlemmer, der spiller. Det er onkler og fastre og farfædre, og i sidste ende, når det alt kommer til alt, så handler det om, at jeg har en far, der spiller. Ja. Og han spiller meget, og har altid, musik er ligesom bare en integral del af vores familieliv. Ja. Og det har det altid været. Og så skulle jeg troede, altså så ligesom det gav sig selv, at så skulle jeg selvfølgelig spille instrument. Yeah. Det gør man fra sådan nogle familier, så skal man spille instrument. Og der var ikke sådan en pres på den måde. Jeg ville gerne spille instrument. Mm-hmm. Jeg ville så gerne spille saxofon. Yeah. Hvilket jeg synes er et dejligt instrument. Yeah. Jeg elsker saxofon. Yeah. Men min mor, hun kiggede på mig og sagde, at du er ikke saxofonist. Du er bassist. Det kunne hun simpelthen se. Og det sjove er, at hun er overhovedet ikke musiker. Hun har sunget lidt i kor til sådan hygge, men ellers ikke. Men hun lurede lige skinnet på katten, skulle jeg til at sige. Og så, ja, blev jeg bassist. Og det har så været i 17-18 år nu, eller sådan noget. Siden jeg gik i første klasse, tror jeg, har jeg spillet bas. For alt fra bittesmå basser, og så lidt større basser, og så lidt større basser. Og til sidst den helt store, som jeg fik. Jeg købte efter min konfirmation, som jeg købte af en af mine allerbedste venners far, Mikkel Balle. Hans far, Torben Balle. Er det rigtigt? Er det en Torben Balle? Det er simpelthen en Torben Balle original. Nej! Og jeg fik den kraftdejmende billigt af ham. Han var rigtig sød ved mig. Så og jeg Torben. Elsker det her. Ja, tak til Torben. Ja, stort shout-out. Ja, meget, meget stort shout-out. Ja. Til hele familien Balle, faktisk. Ja, men, og det har jeg jo lige noteret ekstra, siger jeg bare. Ja. Så det var ligesom der, det startede. Det er en Fenderbass, jo. Det er... Så snakker vi først om dem sidst i programmet, men på den anden side set, så synes jeg, den er så spændende og interessant, at vi kan da godt lige hoppe ned i den. Jeg kan se, det er en P-bass. Det kan jeg, det er, og det er korrekt. Ja. Det er en Fender P-bass fra 79, ja, siger op rygterne, skulle jeg til at sige. Ja. Det siger serienummeret en lille smule, og så er der også nogle kendetegn. Ja. For eksempel den lille skrift, men stadigvæk fed skrift, ja, som hvis nok ændrer sig i noget 5-6-77 stykker. Ja, ja. Den er i farven Wine Red, som er ret det sjældent. Ja. Og umulig at slide af. Altså, den har jo kun dots and dings, som det vil hedde på vintage-sprog. Ja, ja, ja. Men den har ikke det der klassiske slide. Der er en lille bitte smule slide her. Jeg ved ikke, hvor skal vores hvis vi skal pege heroppe. Ja, der er en lille bitte smule slide her. Ja. Det er næsten patetisk at prøve at vise, hvor det er henne. Altså, det er simpelthen ikke lykkedes, der er relic. Den er den epoxy, tror du, eller? Jeg ved ikke, hvad fanden der er sket med den. Den er i hvert fald godt malet. Ja. Men noget, jeg synes er sjovt her, det vil jeg gerne, at vi lige kan vise her. Nå, sådan her. Det er godt. Her, der er 6. bånd, hvor BB-tonarten er. Ja. Og heroppe omkring, det er sådan her, det er. Heroppe omkring der. Så er der as. Er det en blæserbas, eller hvad? Ja, den har spillet big band, ved at tro. Ja. Det er i hvert fald min egen tese. Ja. Og så er det en ryger, der har haft den. Det er det også. Det synes jeg også er sjovt. Ja. Der er ligesom sådan en lille cigaretmærke her. Ja. Og så spiller den bare. Altså, den spiller bare, jeg synes bare, den er fed. Altså, den lyder mega p-basset. Det er sådan p-bass og det er p-bass. Ja. Den har det der attack, og så sådan en tone, der virkelig er spændstig. Ja. Og så ligger den så bare fedt i mixet. Jeg spiller med sådan nogle, jeg tror det er, high beams. Ja. På, jeg kan ikke huske, hvad mærket hedder nu. Og det er ikke flats? Det er ikke flats, nej, jeg spiller altid rounds. Ja. Hvis jeg vil have flat-lyden, så laver jeg den bare sådan. Ja, så er den der.
jeg synes, det lyder flat nok til mig i hvert fald. Ja. Laver den sådan op i venstre hånden. Det er lidt forskelligt, hvad man skal bruge. Ja. Jeg synes, det er lidt ligesom med plektra. Jeg spiller også med nogle tykke plektra, fordi man kan gøre tyk plektra blødt, men man kan ikke gøre blødt plektra hårdt. Og af samme grund har jeg sådan, man kan ikke få strengen uden top til at have top, men man kan godt have strengen med top til ikke at have top. Ja. Hvis det giver mening. Ja, det giver. Altså, man kan jo pille her, for sådan bliver den helt væk, ikke? Jeg spørger, om du ved, hvad for nogle pick-up'er, der sidder i den så? Det er de originale. Det er simpelthen originale Fender pick-up'er fra 79. Ja. Ja, i hvert fald, hvad jeg har fået at vide. Ja. Og når jeg har åbnet den, så ser det også meget ikke løjet om ud. Det er godt og mange år siden, jeg har åbnet den, men der har ikke været en ejer imellem. Ja. Så på den måde, så ville det være mærkeligt, hvis de bare... Ja, at der var kommet nogen om natten og skiftet dem ud. Ja, sindssyg service på en eller anden måde. Ja. Hvis der er nogen derude, prøv. Ja. I er velkommen. Og jeg kan sige til dem, der har fulgt programmet meget tæt, at vi har prøvet at ændre lidt på lydsetup, og det betyder, at vi herovre bagved har gemt en lille forstærker den her gang, og så prøver vi at se, om det gør noget for lyd. Jeg er en amp-man, ja, som I vil finde ud af senere. Ja. Jeg ved ikke, hvilken vej vi klipper. Wow. Måske I finder ud af det senere, måske jeg har fundet ud af det. Nej, det bliver senere. Det bliver en cliffhanger. Det er en cliffhanger, ja. Jeg er amp-man. Så den her bas, den snakker vi lige om nu, og så kommer nogle andre om lidt senere. Ja. Fordi så skal vi lige finde ud af, fordi hvis du så er begyndt at spille bas tidligt og sådan noget, så skal jeg tænke, så var der noget, der hed MGK, man kunne gå på. Er det noget, du har røgnet på? Ja, jeg har været igennem alle institutioner med musik i Odense, tror jeg. Ja. Jeg har været i sådan en fynske landsby og spille, som er sådan noget børneteater, men udført professionelt. Apropos noget, I hører senere måske. Ja. Med. Så har jeg været i ungdomsskolen, jeg har været i musikskolen. Jeg har været på efterskole nede i Aalrup. Ja. Jeg har været på MGK. Ja. Og så har jeg gået på konservatoriet. Så jeg er ligesom institutionsbarn. Helt through and through. Ja. Og min far er musiklærer. Ja. Så man kan sige, alt i alt, så har jeg fået rigtig meget undervisning. Ja. Som Annika, hun vil sige det. på godt nordjysk. Ja. Jeg kan ikke snakke nordjysk. Undskyld til alle nordjyder. Ja. Nu tager jeg lige den her, for jeg tror, jeg sidder og klikker her. Den giver lige lidt lyd, ja. Så jeg gør lige sådan her. Det er bare en læderstrap fra Fanden. Ja, okay. Jeg har aldrig snakket om Remi. Det er jo også som jo for nogen er religion. Ja, altså, også i den grad. Jeg det er det ikke for mig. Det der er en, der står Fender på, og det er så spørgsmålet, hvem der har lavet den. Den er nok... Den er lavet i måske læder. Ja, i måske læder. Det er måske læder, det her. Det ved jeg ikke. Den er tilpas tynd og tilpas let. Men Mads, du jo pissemusikalsk. Og så snakker jeg lidt om noget, også vi lige tog en opstartssnak omkring det her med musik og Odense. Nu sidder vi i Odense. Vi sidder i Odense. Og jeg synes, jeg har bemærket, at det er som om, at der er sket en opblomstring af odenseanske musikere, som er Sideman. Også nogle enkelte Andreas, som du spiller med, har jo klaret den ret godt som frontfigur den her sæson, vil jeg sige. Det under sig for mig. Men hvad hedder det? Har du en forklaring på det? Er det det her miljø, eller? Ja, det er 100% det er miljøting. Ja. Altså det, ligesom det med landsbyen, med at vi bliver taget alvorligt, der lærer man ligesom, der skal du bare kunne dit lort. Ja. Jeg kan huske, jeg kunne ikke, i Danmark er jeg født. Der kunne jeg ikke spille det, jeg skulle spille til ordentligt. Der blev Carsten Friis der, som er instruktør, han kan 100% ikke huske det, men han blev fucking gal på mig. Ja. Så kommer man næste dag, jeg kan. Så kunne man godt. Og jeg synes, det er fint at blive fucking gal på sine elever, man skal ikke blive fucking gal på folk, men der er fint at stille krav til sine elever, og jeg tror, det er det, der er hele linjen igennem det her, at der er blevet stillet krav til os. Ligesom der også blev, der var det, der hedder Magasinfestival, hvor magasinet, som er et spillested, som er lidt ligesom Storvika, bare på 70%. Hvor man, der var ligesom 3 dage festival med bands fra kl. 15 til kl. 1 om natten. Ja. Ungdomsskolebands. Og der var altså changeover. Sådan der. Ja. Det gik så fucking stærkt. Så kommer du, så kan du spille, kan dit lort, du ved jo, hvad du skal sige til lydmanden, for du får det rigtigt ned i monitoren. Mm. Og de nye, de starter kl. 15, og dem, der har prøvet flere gange, starter kl. 1. Ja. Om natten, det sweet spot, det var ligesom kl. 30, det var det bedste tid, du kunne få. Ja. Og jeg havde et år, hvor jeg tror, jeg spillede 12 gange på den der festival. Bare bang, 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 bang. Ja. Og Daniel Schiffmann, der spiller med Andreas og spiller guitar med Andreas, gjorde det samme. Ja. Han spillede jo også ude i landsbyen, vi spillede der sammen. Ja. Og det der med at blive taget alvorligt, jeg havde en sammenspilslærer på musikskolen, Helge Petersen, som blev legit sur på os, hvis vi ikke kunne vores ting, når vi kom. Og når vi kom, det var ikke fordi, at han gerne ville blive sur på os, det var fordi, han vidste, at vi kunne, så han så spildt potentiale. Mm. Og jeg tror bare, det er det der med at blive taget alvorligt på den måde, det tror jeg virkelig er en ting, der fordrer sådan noget, at folk de bliver dygtige. Ja. Det tror jeg virkelig. Der er mange lærere og sådan institutioner, der har gjort det virkelig godt. Apropos det med at være et institutionsbarn. Ja. Jeg tror på institutioner.
Ja, at det kan faktisk noget. Ja. Så, men hvis vi sådan lige skal sådan gå lidt længere frem i tiden, så er du på konservatoriet. Så kommer jeg på konservatoriet. Hvad er det for et miljø, der er det? Jamen, jeg søger faktisk i København. Ah. Og kommer ikke ind. Så det er ikke alt, der lykkes altid. Nej. Det skal nok gå alligevel. Ja. Så jeg går hjem, og jeg bliver lidt vingeskudt, ikke? Ja. Det er ikke rart at blive afvist på konservatoriet. Nej. Også selvom jeg var 20 år, eller sådan noget, fuldstændig rabiat tidligt, ikke? Jo. Men, der tror man også meget på sig selv. Ja, det er sindssygt. For meget nogle gange. Ja. Ja. Men det er også, det tror jeg er så sundt. Og så, hvad bliver det så? 14 dage efter, sådan noget, så ringer de fra konservatoriet i Odense, at de mangler bassister til deres første årgang. Og så, så de starter en rytmisk linje, som du bliver første årgang på, eller? Ja, altså, der har været rytmisk linje hele tiden, men den årgang, der er der ikke nogen bassister, der har søgt, der er gode nok. Nej. Og så går de så hen og kigger, hvem har haft, og jeg har så, det kan jeg ikke huske, jeg havde Odense som anden prioritet. Ah. Og så går man så til prøver i Odense, for at se på Odense og København er jo meget, og på det tidspunkt rigtig stor, fordi Odense er, skal man sige, håndværkerkons, og rytmekons er kunstnerkons. Altså det er to latterlige begreber, men det er meget, det er bare beskrivende. Ja. Det er ikke sådan, det er. Det er bare for at få, det er en lille smagsprøve på, hvordan det er. Så det vil sige, at i Odense, der skal man op til, altså der er en teoriprøve, en klaverprøve, en prima vista prøve, altså nodeprøve, og en hørelærerprøve, og en sangprøve. Jeg tror, der var seks prøver, jeg skulle op til, hvor i København, der er det en optagelsesprøve, hvor du spiller, og så en samtale. Det er ligesom det. Okay. Så det, på det tidspunkt, jeg ved ikke, om det har ændret sig nu. Jeg er ved at være langt væk fra det system efterhånden, fordi nu er det jo det er 7 år siden, jeg er dimitteret, tror jeg. 8, måske, 6-7 år siden. Og så tog jeg de der prøver der, hvor at alle dem, der handlede om at spille, dem blastede jeg igennem, og alle dem, der handlede om at læse noget af dem, snublede jeg mig lige igennem. Ja. Og så kom jeg ind, og det var uden til, at jeg var sådan jazzkons. Ja. Virkelig, virkelig hardcore, altså, og det har bare været så fedt. Jeg gik også med nogle rockhoveder og sådan noget. Ja. Ham, der hedder Gullimund, som er sådan virkelig, virkelig fed fra Assens, Asger Nordtorp. Han gik et par årgange over mig. Jeg mener, han gik på årgang sammen med Adi Sukanovic, som er en genial pianist. Der er så mange gode mennesker. Altså. Ja, men der er virkelig få musikere, jeg ikke synes er søde. Der er så mange gode og dygtige og dejlige mennesker derude. Ja. Så jeg har gået med nogle hoveder, der har spillet, men jeg har spillet også med nogle virkelig hardcore jazzfolk. Nogle fra Polen også, som bare, det var så inspirerende, at de bare kom, og så mødte de os bare over. Altså, de spillede så meget bedre end os andre. Ja. Altså sådan teknisk. Ja. Når det så kom til at finde på at være selvstændig, og sådan noget, så var der måske nogle ting, vi kunne lære dem. Og sådan. Det var en sindssygt fed dynamik. Ja. Jeg nåede mine år på konservatoriet, hvor jeg havde Bo Stief som hovedfagslærer, som var, altså jeg får gåsehud af at tænke på det. Altså det var så stor en omvæltning i mit liv. Som ligesom var, altså hvis man blev taget alvorligt altså sådan, i nogle af de institutioner, så var det der på et helt nyt niveau. Ja. Og så kom jeg, skal være sådan lidt lykkelig. Første år havde jeg ham bare sådan fuldstændig normale termer, som alle har hovedfagslærer på konservatoriet, en time om ugen, eller halvanden, jeg kan ikke huske meget, deromkring, noget af den stil der. Men så faldt jeg igennem skemalægningen på år to, så der var ikke skemalagt nogen hovedfagstimer til mig. Nej. Og så ringede jeg til Bo og var sådan, hey, hvad fanden gør vi? Og så var han sådan, du bor i København, gør du ikke det? Ja, jeg bor i København. Han boede i Gentofte. Så cyklede jeg ud til Bo. Jeg tog nok bussen mest, det mønster, der tegnede sig siden. Men så tog jeg ud til Bo i Gentofte ude på Kære Mindevej, hvor han boede på det tidspunkt. Og så sad vi, jeg tror vi spillede 5-6-7 timer nogle gange. Så jeg fik altså voldsomt meget mere undervisning. Og til sidst, og det er mesterlærer, jeg har været i. Det vil jeg virkelig betragte. Jeg Bo evigt taknemmelig for de timer der. Sidenhen er vi sådan glædet fra hinanden, som man gør. Og det tror jeg er meget normalt. Men jeg er ham virkelig, virkelig taknemmelig for de der år, jeg har haft med ham. Fordi det har bare været så mindblowing. Og mange af de ting, jeg laver i dag, har været, fordi Bo har lært mig det. Ja. Det er virkelig, jeg kan anbefale alle at have en Bo i deres liv. Ja. Det må jeg bare sige. Ja. Det har virkelig været optur. Det er sgu da meget godt tip i det hele taget. Ja, det er bare find en bassist, der har spillet med Miles Davis, og så hæng der på ham. Ja. Held og lykke. Stort shout out til Bo også. Ja, meget, meget stort. Som dansk bassist. Det må man Men, sige. Nu snakker vi igen, fordi så var der så nogle af de her fynske musikere igen. Nu nævnte du Gullimund også. Og der er mange. Ja. Så hans bror, Malte, som har det, der hedder Knægt, og han er trompetist. Ja. Voldsomt dygtig. Det han spiller op. I morgen er der også en dag, det er ham, der spiller trompetsoloen der. Ja, den, som jo er produceret. Jamen, hvis vi lige skal snakke lidt med den her, jeg har ikke været med til at lave den, så vil jeg gerne lige bare shout lidt ud. Så er det altså Emil Gemmer,
som er min bedste ven. Han bor på Fyn, både ude i Rønninge, ja, ude ved Langeskov. Han har skrevet den. Sjælsmand, før omtalt, ja, guitar, har skrevet den. Ja. Og så Andreas har skrevet den sammen, og så Ole Bjørn, som er adopteret af Fynbo, ja, som egentlig er fra Skive. Det var ham, der spillede keyboard i Dynæs. Ja. Han er adopteret af Fynbo. Han kan, ja, snakke fynsk, og det er jo det første skridt på vejen. De har skrevet den, og så er det Malte, der spiller trompet på, så det er nærmest en helt fynsk udgivelse. Ja. Det synes jeg jo er ret poetisk. Og der må jeg sige, at vi snakker om Andreas Oddbjergs monsterhit i morgen, er der også en dag, som er et af de numre, som da jeg hørte allerførste gang, så vidste jeg bare, den ramte mig lige med, og jeg, ja, vidste, at han havde ramt den fuldstændig klokkeklart i røven, Andreas. Ja. Altså det er virkelig på alle parametre, bare pling, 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 pling. Ja, det er lige, altså jamen, både et hit, men også bare et nummer, der går ud over sådan en almindelig... Han siger også selv, at det er et nummer, der kommer til at leve meget længere end ham. Ja. Det tror jeg, han har fuldstændig ret. Ja. Det er jo let at sige, men når man ikke selv oplever, ja, det, men, ja, det, jeg tror, han har ret. Ja. Jeg tror, vi kommer til at leve nogenlunde lige langt, som jeg har. Måske, ja, jeg lever lidt længere, når, ja, jeg har mindre stress i hverdagen. Man kan ikke vide det. Vi får men, se. Men altså virkelig et fantastisk nummer. Hvordan er det at spille det live? Helt, det er voldsomt. Ja, vi har, ja, haft nogle virkelig vilde oplevelser med det. Jeg kan huske, vi spillede, der er noget, der hedder Engage Festival ude på Kastellet i, ja, København, som er sådan noget for veteraner og sådan noget, ja, den vibe der. Ja. Hvor der stod sådan to virkelig sådan, altså de, jeg kunne lige så, de kunne lige så godt have været med af HA, ja, eller Banditers eller en eller anden af de der klubber, ja, der. Og så spiller vi det nummer, og så står de begge to og tudbriller. Altså virkelig voldsomt på fane, ja, sådan, ja, sådan, så står der sådan fire, sådan, det vi kalder shotsrør-segmentet. Du ved, sådan, de er bare på festival og shotsrør, og så bare derude af, ikke? Og så spiller vi det nummer, og så er der en af dem, han bliver nødt til at gå ud, fordi han græder så meget. Altså det er virkelig, og det er ikke fordi jeg synes at gråd i sig selv er et mål. Nej. Og hvis det er din familie, det ser på altid, hvis det er din familie græder, så tæller det ikke. Det synes jeg er helt rent og rigtigt. Men det er et nummer, der virkelig bevæger for, og det betyder meget for mange. Ja. Det skal man virkelig. Jeg har også kollegaer, der kommer hen sådan, jeg har fandme grædt meget til det nummer der. Altså, ja. Det er en vild sang. Ja. Men det er en sang om håb, og det tror jeg det er godt emne. Det er sådan svært at få for meget af, kan, ja, man sige. Ja. Så og der tænker jeg, der, fordi at jeg var faktisk nede på Storms Pakhus og se Andreas med en guitarist, ja, som måske har været chefmand, det var godt, eller andet, med sammen med mine unger for noget tid siden, ja, ja, inden at der egentlig skete, at jeg prøver lige at holde øje med Andreas, for jeg ved, at han bliver, ja, ja, så på fed, og der må de bare, de ligger. Ja. Ja, du har ret. Du har ret, far. Fordi at der var bare et eller andet i sol, måne og stjerner på, at der var noget i luften. Og det var efter Casella, men stadigvæk, ja, hvor det, hvad kan man sige, der var han ikke rigtig etableret. Den spiller vi stadigvæk live. Ja. Det er skide sjovt nummer. Det er et fedt nummer også. Ja, det er, ja, virkelig en Las Vegas stemning. Fuldstændig. Og jeg så jeg så på Tinderbox i år, som er en nærliggende festival, hvor I det gik også med godt på Tinderbox, kan også bare, der stod stjernerne også bare lige fuldstændig. Nej, det var, det Bo og jeg, nu refererer jeg meget til Bo, for vi har snakket meget, men vi, ja, vi snakker om, eller det, Bo har altid sagt, at man spiller et godt job om året. Ja. Sådan har der ellers er resten, ja, det er rent selvhed. Ja. Det job der, Tinderbox, det var det job, hvor vi spillede alle sammen, ja, spillede vores gode, ja, job, ja, synes jeg. Ja. Hold kæft, var det godt, ja, hvis jeg skal være helt, ja, bramfri. Jeg, synes, men skal, det, jeg var der som vidne og kan bare sige, at det er fuldstændig korrekt. Der er ikke noget at komme efter det her. Det var helt, jeg var helt på røven over. Du gør en sår. Vi skal snakke om noget gear på et tidspunkt, men inden da kunne jeg godt lige tænke mig at høre, fordi den der bas, den har du ikke med, når du er ude at spille med Andreas. Den her bas spiller alt andet end Andreas lige nu. Ja. Det, jeg skifter meget, jeg er ikke sådan på den måde gift med min bas. Jeg har en jazzbas, mm-hmm, fra 69, ja, som jeg købte af en fyr op i Aalborg, der havde købt den af en fyr, der boede i Kina. Ja. Og han, ham i Aalborg, han var blevet lidt usikker. Sådan. Så købte jeg den af ham for 12-15 år siden. Ja. Ret billigt også. Ja. Dengang kunne man købe vintage-instrumenter sådan til nogenlunde pris. Ja, det kunne man. Ja. Og det gjorde jeg så. Jeg købte både den her og den på det tidspunkt, mm, der omkring. Der er de købt med 5 års mellemrum. Ja. Og så det er 69'er i Sunburst med blokindlæg og kantbindinger og hele, ja, hele sænkerdusen. Ja. Og den er slidt på den rigtige måde med en isocellulose-lak. Yes, yes. Den spiller fuldstændig overdrevet. Ja. Altså det er, musikken kommer bare ud af den. Ja. Det er måske min store kærlighed i virkeligheden, udover min søn og min kæreste. Ja. Men den bas, den, det er tit, altså nu, vi snakker tit om, at man vil tage, hvis huset er brændt. Mm. Når jeg har skibet barnet og konen ud, så løber jeg ind og henter den der jazzbas, ja, der. Ja.
Det altså, alt andet kan erstattes, ja. Selv den her. Ja. Men der er den har været med på så mange sindssyge ting og rejser og sådan noget, den der jazzbass. Ja. Og så har jeg en Mike Lull femstrenget, som er noget håndbygget stads fra Washington. Ole McCune havde en. Ja. Og jeg synes, jeg prøvede den til en jam eller et eller andet, og jeg synes bare, det var fedt. Ja. Det ved jeg ikke engang, hvad Oliver kan huske. Vi har snakket lidt om, vi har haft dem op stående ved siden af en aftale, at de søskende, hans den er hvid, og min den er sort. godt. Hvad hedder det? Ja. Og den spiller også fuldstændig vanvittigt. Altså, ja. Jeg ved ikke, hvad den er poleret med silke eller et eller andet. Det er et vanvittigt instrument. Ja. Det er så godt bygget, og den har alle mulige features. For eksempel så, altså B-streng, den dybe B-streng, den er så lavet, ikke med normal set bridge her, men med string through, hvis man vil det. Ja. Så det er kun den streng, der er string through. Ja. Så man kan få mere kontakt med kroppen, så den ligesom kan få mere egalitet. Ja. Altså sådan nogle finder, der er lavet på den her bas, og den er virkelig altså sådan stenhård hals. Altså sådan, det er så hårdt træ, man kan finde, og der lyden brager ud af den, som er Bartolini pickups og sådan noget. Ja. Og en ægte aktiv bas, men med sådan en vintage, eller vintage, det er blevet sådan et ord for varm. Ja. Altså, den har den der ikke hi-fi-agtige lyd. Ja. Det er virkelig bare, fordi jeg er ikke til hi-fi, og jeg er ikke til vintage. Mm. Jeg vil gerne lægge mig imellem. Ja. Jeg kan godt høre, at den her lyder lidt vintage, men den lyder, synes jeg, mest den lyder af bas. Den lyder super fedt. Ja, det er virkelig bare, det er jo de to parametre. Når man spørger diskret, fordi Fender kan man jo gå ind og slå op, men den anden bas, det er, hvor er vi hen prismæssigt for sådan et lille... Michael Loll, det må du gerne, det er ikke så hemmeligt. Jeg tror, jeg kan ikke huske præcis, om det var 3 eller 24.000. Jeg, det er da også en investering. Jeg har lavet en Fende, som jeg kan, den kan jeg godt lige sende ud til folk. Mm. Mm. Find en bas, der er til salg i Paris. Ja. Inviter din kæreste på kærestetur i Paris. Hent bassen med hjem. Det er altså... Det er spot on. Det var en magisk tur, og selv min kæreste synes også, den var magisk. Vi var oppe og hente den der bas i en butik i Paris, som jeg kan anbefale alle at tage op i. Og det er ikke nogen rar oplevelse som sådan, men det er virkelig en vild oplevelse. Den hedder Bass Club Paris. Ja. Den er en fyr, der hedder Jean-Claude, der har den. Han er så fransk, som man overhovedet kan blive. Altså jeg kan huske, jeg skrev til ham, at vi skulle flyve sammen, altså samme dag skulle flyve derned, som vi skulle mødes. Så skrev jeg til ham, er det cool, hvis vi er der klokken, jeg tror det var klokken 1. Ja. Fordi så passer det med, at vi ikke skal mega tidligt op. Ja, ja. Og så skriver han bare tilbage, no, that's lunch time. Ja, selvfølgelig. Så vi måtte altså komme tidligere, så vi måtte tage et fly klokken 6 i stedet for klokken 8. Det var så fransk. Nå, så kommer vi op i en, altså gig. Gigant lejlighed i et af de dyreste kvarterer i Paris. Ja. Det er ikke Marais, men det er lige under. Mm. Og så altså, der står Dingwalls og Walls og Fodera og alle de der psykopat dyre basser der. Ja. Så er jeg sådan, jeg er fra Danmark, der jeg kommer for at kigge på den der Mike Lull. Åh, er det dig? Okay. Og så går han ned helt ned bagerst på et eller andet lager og henter den der bas ud, som tydeligvis er den billigste bas, han har. Jeg kan anbefale, men det er by appointment, man tager derned. Ah, det har sådan nogle, der kan det der. Man kan skrive derned, det er sindssygt. Det er så fransk, men det er virkelig sjovt. Vupti, så fik du lige en femstrenger, og da det ikke kunne blive din, fordi den står i turbussen sammen med Andreas. Den står sgu i lastbilen nu. Ja. I et eller andet sted på Sjælland, hvor Jimmy har kørt den hen. Så tog jeg min, femstrenger ned, som jeg selv synes er svær at spille på. Det er en ULP. En original licenseret produkt af en musicman. Og jeg har i mange år i mine unge dage haft en Stingray, som jeg er fuldstændig solgt til. Den blev for tung. Ja, de er lidt... Og så måtte jeg med den på et tidspunkt. Men jeg har det svært ved at spille på den femstrenger, fordi at jeg også synger. Og så bliver jeg snydt af B-strengen, fordi jeg tænker, det er, altså, så er der lidt for mange fejl på den, så jeg tror ikke, at det bliver, jeg bliver ikke venner med den på den måde. Men det er faktisk også min første femstrenge, den jeg har nu. Ja. Altså, jeg har kun haft den i et par år, og jeg skulle også vente, men der var mange jams i København, hvor alle havde femstrenge, så der lærte jeg ligesom bare at spille fem. Ja. Jeg var til jam mandag, tirsdag, onsdag, torsdag. Ja, er det hemmeligheden på at få nogle jobs, eller hvad? Jeg tror, man skal tage til jam og spille godt. Ja, nå, okay. Eller vel bedre end de andre nogle gange. Ja. Jeg havde sådan en strategi med, at jeg ikke drak mig fuld. Det var et ret godt sted at starte. Det er der mange, der ikke tager til sig. Ja. Nu prøver jeg ikke så meget. Det er træk mere. Men jeg synes også, at jeg ligesom har bevist mig på en eller anden måde. Eller jeg har ikke... Det er ligesom ikke der, jeg skal gro mine tomater nu. Nej. Men det er et godt sted at starte. Grunden til, at jeg godt ville have det over på en femstrenge, det var fordi, at vi snakkede lidt om Andreas Olberg, og så snakkede vi om basgang, som jeg vist også har nævnt.
bliver omtalt meget på i Facebook-gruppen omkring hjem til fabrikken. Hjem fra fabrikken. Eller hjem fra fabrikken. Ja, præcis. Som folk var helt op at køre over. Hvem spiller den bas og sådan noget af den stil? Kan du fortælle hemmeligheden? Rune Borup, som er keyboardmand, har trykket den ind i sin computer. Der er ingen strenge involveret. Der er ikke noget træ involveret. Der er ikke nogen pick-up involveret. Der er bare Runes voldsomme geni og en dygtig mus eller en dygtig MIDI-keyboard. Jeg ved ikke, om han har brugt det en eller anden. Måske det er en kombination, jeg kan forestille mig. Og så den sidder jo totalt i skabet. Det er fuldstændig vanvittigt godt spillet. Ja. Og igen, whatever suits the song. Ja. Altså, det er... Ja, det skal vi også snakke lidt om, det der med sangen. Og inden der skal jeg lige nå at sige, der er en anden nummer, som måske vil snyde nogen derude, men hvis I kender et gammelt nummer med Alantha Miles, der hedder Black Velvet. Hvor bassen jo bare i den grad er fed, så er det også heller ikke en bass. Nej, det er rigtigt. Det er også en hård venstrehåndsafdeling. Ja. Så, og du spiller også noget keys. Jeg spiller også keys en gang imellem. Ja. Men kan du prøve at spille den der? Fordi det er sådan live, der spiller du den ikke på keyboard, så der spiller du faktisk basgangen på bas. Men jeg fik Rune, jeg fik faktisk Thor, som ligesom er en af producerne i Pitch Shifters, som de har lavet den sammen med Rune. Ja. Jeg fik multitracken, og så har jeg simpelthen lyttet på bassen. Ja. Fordi det er sådan en, der er nogle numre, der med, generelt hvad jeg spiller med, der tolker jeg, og andre der spiller du bare det, der bliver spillet. Ja. Det her er det der, hvor du spiller det, der bliver spillet. I hvert fald i stor udstrækning. Ja. Og hvad bliver der spillet? Der bliver spillet, hvis vi bare starter fra verset, siger den af. Fanden. Og det er sgu da fedt. Det er, jeg synes, at omkvædet er der, hvor geniet virkelig bliver... Han laver to ting, som jeg synes er genialt. Han starter med at sige... Ja. I stedet for at sige... Jeg har set nogen lave nogle covers af den, og det er der, de falder igennem. Det er den ene af dem. Det er, de siger... Men det siger... Hvilket bare letter det. Sindssygt, det gør det meget, meget lettere og får det til at bounce helt hårdt. Ja. Og så første gang, når den når ned på S'et her, der lifter den, og anden gang er den i, så den siger... Ja. Det er også det, der det skaber ligesom sådan en forskel i to. Ja. Jeg har snakket med Rune om det, han er også enig i, at det er det med liftet, og der ligesom er magien i det. Ja. At den lifter nogle gange og ikke hver gang. Det er en vanvittig basgang. Så tak til Rune. Shout out til Rune. Rune Borg. Yes. Du får lov til at sælge, men den er jo pæn. Det gør ikke noget. Altså. Jeg synes, den er dejlig at spille på. Det er en fed bas. Og jeg ved ikke, om der nogen har spurgt om, hvorfor der er gaffa på den øverste, hvad det hedder. Dem der, er du klar over, hvorfor der er det? Jeg forestiller mig, hvad du kommer til at trykke ned på her. Yes, det er et klassisk ting på Music Man, også når lige rammer, fordi den bliver lidt, den øverste er lidt mere slasket. Ja, ja, ja. Ikke også? Så det tager lige det værste. Okay. Så vandt jeg quizzen. Ja, ja, ja. Det er skide godt. Så er der en præmie hjemme der. Jeg tænkte over noget andet også, og det, jeg ved ikke, om I er klar over det, men faktisk så findes der nogle forskellige podcasts i verden, og blandt andet findes der en, der hedder Oddbjergs Orakler. Og der er to værter i det program, og den ene det er Andreas Oddbjerg, og den anden det er... Det er mor. Ja, det er dig. Det er sgu mig. Vi har en podcast. Ja, og så fordi jeg skulle ned og samle det op nede ved Annika Åkær. Ja. Ja, så var jeg inde og finde ud af, at jeg havde lavet en snak med Annika Åkær, og shout-out til den podcast. Den er top musikbranchenørdet, og det er lige ned af min allé også. Der er super mange gode tips og navne og name-dropping, og måske også en lille lussing til en enkelt, hvis det skal være en markering. Man er velkommen til at sparke tilbage, hvis man er den, der er blevet sparket på. Men det er faktisk ret fedt. Og jeg er vild med Annika. Jeg synes, hun er, hvad det hedder, fantastisk musikalsk. Og så viser sig både at være sjov og dygtig og alt muligt andet. Og så tænkte jeg, jamen, du begynder at spille med hende, kan vide, hvordan fanden det er sket, kan vide, om det er den der podcast. Og så har jeg faktisk spurgt hende, og om ganske kort svar, hvorfor du har taget Mads med.
Og det kommer der så et langt indlæg om lige her. Jamen, jeg tog Mads med i mit band, fordi at, jamen, det var sådan lidt, det var sådan lige en proces, kan man sige. Jeg var med i en podcast, som Mads og Andreas havde sammen. Og det var en rigtig hyggelig oplevelse, og der svingede jeg meget godt med Mads og Andreas. Men så spurgte jeg Mads bagefter, om han havde lyst til at gå lidt i studiet. Mads har jo et studie, hvor han skriver og producerer sange også, ud over at spille bas. Så havde vi en dag i studiet, og vi skrev en sang, som vi faktisk spiller til koncerterne. Og det var en god oplevelse, vi havde egentlig meget sådan samme, hvad kan man sige, energi omkring musik. Og altså, jeg kunne hele tiden godt kunne lide Mads' energi. Og tit, så vælger man jo, altså, jeg tror faktisk ikke, jeg havde hørt Mads spille bas, da jeg spurgte ham, om han ville med. Det var efter, vi havde været i studiet, så var jeg ligesom, jeg havde besluttet, at jeg skulle en bassist med. Og jeg spurgte alle andre, og de kunne ikke. Så spurgte jeg Mads, om han blev med, og så sagde han ja med det samme. Det blev jeg meget glad for. Men man vælger tit, eller jeg vælger i hvert fald tit ud fra, hvem gider man godt at sidde i bus med, og hvem stoler man på, som vil sige sin mening til dit ansigt og ikke bag din ryg, og sådan nogle ting. Altså der er mange, mest af alt udover at være på scenen sammen og spille sammen, så bruger vi jo mange flere timer i en bus sammen og et backstage-rum sammen. Så på en eller anden måde er det det, der skal fungere først. Så det var egentlig derfor, og så er jeg jo selvfølgelig heldigvis valgt rigtigt, synes jeg. Jeg blev meget overrasket over, faktisk, hvor fedt jeg synes, Mads spiller. Også selvom han er sådan en bassist, der fylder meget, og det kan godt være træls, sådan lydmæssigt. Men på en eller anden måde i det her setup, hvor ting faktisk er meget stramt ellers, så fungerer det faktisk rigtig godt, at han fylder meget. Hvor de andre spiller meget stramt. Så det er jeg blevet rigtig, rigtig glad for. Så det er, ja. Og så Mads jo et menneske, som ikke er så glat i sin væremåde. Og det sætter jeg egentlig pris på. Han siger, han siger rimelig meget, hvad han mener. Også egentlig uden, man sådan har bedt om det. Nogle gange er det lidt spurgt, men sådan nogle, altså, det kan jeg egentlig meget godt lide, fordi det kan jeg også selv have tendens til, så det gør mig egentlig meget tryg. Ja, jeg tror, det er det. Hvor er det her? Det kan du også godt blive lidt træt i. Den er ikke, jeg har en pæn stund. Den er vægtet sindssygt godt. Ja, det er, jeg har jo fundet en PV special, hvor der er jazzbass. Ja, til PJ'et. Jamen, det her, det er sgu da også meget fedt. Jeg har tit synes, at de var for brede og sådan noget. Det her er sgu da fedt. Ja, den har det ikke sådan, den er rund, men den er ikke tyk. Den er da fed. Jeg elsker den. Nå, vi sidder lige og nørder. Undskyld. Ja, ja. Du får den lige tilbage. Lige tilbage, ja. Vi skifter lige om. Og det var så Annikas skud på det. Men, så må være til skole i hjemsamtale. Altså. Og du har ikke hørt den nu, hun sagt. Men jeg kan sige, at hun jo blandt andet sagde, at hun faktisk ikke havde hørt dig spille bas, inden hun fik dig med som bassist. Det er et projekt. Det er meget Annika-agtigt, det der. Ja, men at det var en kemisk ting over det, at du gav igen, som sagde, hvad du mente, og at du var til at sidde i en bus med i mange timer. Det er jo en pointe i sig selv. Ja, og vi snakker også lidt om, inden vi gik i gang, om det der skal til at være professionel musiker. Og jeg trak Søren Andersens tre gode tip frem, og hvis folk ikke har set dem, så de tåler sige, gentagelse. De tåler gentagelse, hvis man skal være professionel musiker. Det er noget, han fik at vide af Ivan Petersen oven i købet, så shout out til Ivan også. Det er, man skal kunne sin ting, så skal man komme til tiden, og så skal man være nice to people. Ja. Og det er sådan set egentlig det helt store hemmelighed, fordi at der er mange, der egentlig spiller meget fedt. Ja. Men hvis de er træls at være sammen med, så skal de godt nok spille virkelig fedt, for man gider have den med. Præcis. Og ellers så kan man lige så godt tage nogle andre. Præcis. Hvis jeg skal være ærlig. Men jeg er fuldstændig med dig. Jeg har valgt folk fra, fordi jeg simpelthen ikke gider sætte bussen med dem. Når man er, jeg har jo arbejdet med det der MD, kapelmester, call it what you want. Musical director. Ja. Og det er mest MD, jeg identificerer mig som, faktisk, hvilket kan virke en lille smule amerikaniseret, men der er forskel. Det er en lang, længere snak. Den tager vi en anden dag. Men der får man jo lov til at sætte holdet tit. Ja. Og der har jeg altså valgt folk fra nogle gange, fordi jeg ikke gider at køre til Aalborg med dem. Ja. Det er, og det er ikke, fordi der er noget galt med Aalborg? Overhovedet. Nej, det er fandme ikke Aalborg, der er galt med. Overhovedet. Ah, jeg kan godt finde et enkelt punkt, der irriterer mig. For eksempel, at det ligger så pisse langt væk. Det er rigtigt. Så
Så vil aalborgenserne så spørge, fra hvad? Ja, fra hvad? Ja, ja. Men fra os andre. Der, hvor man lige kører fra, den der hvor du bor. Ja, præcis. Ja. Der er langt fra København til Aalborg. Ja. Men ja, det handler om, jeg synes det der komme til tiden, det synes jeg altså også er en denagur, og så have grej, der virker. Ja, det er også et ret godt tip faktisk. Man skal lade være med at spille andre folks tid i det hele taget, og det med at komme til tiden og grej, der virker, det er jo to sider sammen. Jeg kan fortælle en historie fra det virkelige liv, som jeg synes giver meget mening. Der var heldigvis ikke nogen konsekvenser for nogen, det er bare en rigtig god historie. Mm. Vi skal spille faktisk jam, apropos vi snakker om før med jam, nede på Den Glade Gris. Og så skal jeg spille sammen med Morten Helborn, og så kan jeg faktisk ikke huske, hvem de sidste to er. Mm-hmm. Men en af de to kommer 20 minutter for sent. Ikke til selve jobbet, men til der, hvor vi aftaler at mødes. Ja. Og så er vi sådan, hey, det var nederen gjort. Ja. Og så siger jeg, det var kun 20 minutter. Hvor Morten så siger, nej, det var 4 gange 20 lige minutter. Lige præcis. Ja. Det er jo meget mere end 20 minutter, ikke? Ja. Og det synes jeg er en rigtig, synes, man skal holde sig for øje. Altså, ja. Jeg prøver virkelig at komme, det kan ske, at det glipper. For alle laver fejl. Men lad være med at få et ry for en, der kommer for sent. Ja. Altså, folk skal blive overrasket. Jeg er begyndt på noget nyt, og det kom en lille smule før tiden. Ja, det er også... Eller prøv at sigte efter at komme før tiden, for jeg tror, en af fejlene det er, at man tænker, man skal være der, når det starter, men man skal egentlig være der lidt før det starter, for at man er der, når det starter. Lige præcis. Hvis I forstår. Ja. Det er et godt tip. Ja. Så en kemisk ting har du fået faktisk ros fra Annika, og det er jo... Men det tror jeg også er en pointe, og det er noget, der i hvert fald har rykket sig for mig, hvad jeg troede i. Måske de første 5-6 år af mit professionelle spilleliv, hvor jeg spillede meget sådan balle, som jeg elskede at spille. Ja. Der er nogen, der ser ned på balle. Altså. Ja. Jeg synes, det er fedt at spille balle, altså ballemusik. Ja, fordi det betyder bare at spille til balle. Det er festmusik. Og folk skal danse. Ja, bryllupper, 60 år, 50 år, 40 år, alle de der. Ja. Jeg synes, det er skidesjovt. Ja. Sengtiderne er helvede til, men resten er fint. Det er værst vildt faktisk. Ja. Pengene er faktisk tit bedre end over i originalåret. Ja. De første 5-6 år, der troede jeg ligesom skulle gøre nogen glade, og jeg ligesom skulle indordne mig efter et eller andet, når det er sådan her, man er, når man dit og datten. Hvor jeg fandt ud af, at hvis jeg bare var mig selv, og sagde min mening, når jeg ligesom havde noget at sige, man skal også ikke bare sige noget for at sige noget, det er jo også en klassisk fejl. Mm-hmm. Så man ligesom synes, man har noget at byde ind, så sig det. Altså, fordi så er det tit dig, der bliver ringet til igen, hvis du har gode idéer. Men det synes Annika så, jeg havde. Ja. Altså, det synes jeg egentlig er et meget godt... Det med at være tro mod sig selv på en eller anden måde. Det er en nemmere måde at være i verden også på, for så skal man ikke hele tiden prøve at regne ud, hvad der sker. Ja. Altså, det har været meget for mig. Og skal jeg prøve lige at snakke om en anden fyns ting, der er et band nede fra Svendborg. Der er musikbutik i Svendborg, der hedder det samme som band. Kan du lige fortælle lidt om det? Jamen, der er jo ikke nogen connection mellem Aksglæde musikbutikken og Aksglæde bandet, så vidt jeg ved. Udover de fra samme by. Bogstaverne. Og byen, ja. Ja. Altså, jeg ved ikke helt, om de er fra samme by, faktisk. Det, jeg, altså, ham Aksglæde, jeg har spillet med, han er vokset op ude i Hjalse. Nå, jamen, så er han jo ikke. Men hans far underviser nede på Ore, og har også haft noget med Kasper Schmeichel. Der er virkelig nogen, jeg er jo kæmpe fodboldfan. Er nogle bestemte hold, du holder med nogle steder i... Altså... Jeg holder for eksempel med OB, jo. Jeg har spillet i OB i 10 år. Ja. Og... Jeg har lavet indløbsmusikken til OB, jo. Når vi løber banen, så er det min musik. Det er jo ret fedt, og så er der nogen, nu har jeg sådan en bas hængende her, sådan noget den stil, er der nogen relation til fodbold? Der er også Liverpool, vi har jo... Det er jo nærmest en Liverpool-bas fra Tyskland, ikke? Det må man sige, jeg har været på pilgrimstur i Liverpool med min far faktisk, hvor vi både, vi ligesom sat 3 dage af til at beatle, og så en enkelt dag af til at bowle, så vi så fodbold, og drak pints og hyggede os, og det kan jeg anbefale alle at tage med deres far, hvis han er fodboldinteresseret, tage afsted. Eller deres mor, eller deres søster, eller deres venner, eller tage alene. Den kæmper op, det er så mega fed by. Og det hele er bare optur i... Ej, det hele er ikke optur i Liverpool, der er en masse fattigdom og sådan noget. Skal jeg fortælle en sød anekdote. Jeg har skrevet musik sammen med en gut fra Liverpool i rigtig, rigtig mange år, og fået nogle anekdoter derfra. Og en af dem er jo, at på grund af, at Liverpool var den by, hvor de sejlede over alle forbindelserne fra USA og sådan noget, så var der også søfolk der, og der var også en del kriminalitet, og ryget var måske i virkeligheden ikke sådan rigtig godt. Så nu, hvis man kom til London eller andet sted, og folk spurgte, hvor du kom fra, så sagde man ikke, man kom fra Liverpool, så sagde man, I come from town 25 miles out of Cheshire. Ja. Så, der er 25 miles fra Liverpool til Cheshire. Og fordi at miljøet var sådan lidt betændt og sådan noget også. Men de er meget stolte af at være fra Liverpool nu. Nu siger de faktisk, hvis man spørger dem, are you English, så de know we're scouse. Ja. Det er jo, det synes jeg er fedt.
Sådan noget elsker jeg. Lokal kreativiteti, det er jo fuldstændig... Vi kører også lidt fynsk her. Ja, sindssygt, mand. Altså, vi har nogle gange en afløser med Annika på lys, ja, som er fra Fyn. Og Rudi, der laver lyd, han er også fra Fyn. Ja. Så har vi simpelthen omdøbt front of house til Fyn of house. Det synes jeg jo virkelig... De kan jo det over fra Fyn. Det er sindssygt grineren, altså. Ja. Altså, ja, virkelig, det er sjovt. Altså, jeg kan snakke om Fyn for evigt, men det bliver en helt anden... Det bliver noget andet, det kan være, at vi laver noget om det faktisk, fordi der er, nu har vi lige taget et par forbindelser, men vi kan jo trække nogle af de der ting frem i hvert fald. Der er virkelig baggrund for en ordentlig paneldebat. Ja, og om hvad det er, der skal til for at klare sig ud i musikbranchen også. Ja. Det er så åbenbart noget af det, vi har samlet op på Fyn, og som jeg jo synes, du har haft super stor succes med. Det er i hvert fald hul igennem for tiden. Ja, så har du så, nu snakker vi MD, men du sidder også med et lille studie derhjemme, ja, og faktisk så fortalte Annika også, at egentlig så var det fordi, at hun... Altså det ved jeg, hun er ligesom alle mulige andre kunstnere, vi leder jo efter folk, der arbejder sammen med, som kan lave de fede tracks. Fordi det er ligesom det, der gør forskellen. Ja. Og det havde hun set i ånden, at det kunne du faktisk. Så lavede jeg et nummer. Hvad var det for nummer? Vi lavede et nummer, der hedder John T. Som, ja, er sindssygt. Det er faktisk ikke kommet ud endnu. Det kan være, det kommer ud, når den er kommet ud. Ja. Jeg ved ikke, hvornår det kommer ud. Nej. Om det kommer ud. Men, og John T, det er... John Travolta. Ja. Simpelthen. Ja. Er der nogen, der har et crush på ham? Nej, det handler faktisk om at have det, som John Travolta ser ud i dag. Hvilket jeg synes er mega grineren. Og noget med at græde bag en ret. Og det er faktisk, ja, en ret fin fortælling. Ja. Men ja, der, vi skruede bare det der nummer sammen, ja, på en eftermiddag eller sådan noget. Og så, altså det er jo også en måde at være i branchen på. Altså, ja. Jeg får ikke fuldstændig nok ud af at bare spille live. Nej. Jeg har brug for også at arbejde med at skrive, ja, og producere. Jeg gør det mere og mere. Ja. For jeg synes, der er dels er der en stor personlig værdi, men der er også noget økonomisk, der virkelig, altså, ja, det der med, når det bliver februar eller januar, hvor man måske ikke lige spiller så meget, så er det altså, mm, rigtig rart, der kommer en kodacheck, der lige lærer dig, ja, lige hjælper, ja, lidt en gang imellem. Ja. Det er meget godt lige at have med inde i kalkylen. Det kræver så også, ja, at man skriver nogle sange, som faktisk giver noget koda. Det er så... Ja. Det må man så finde, altså, hvis man kan få et nummer ind på Tinderbox, for eksempel, altså på Grøn Koncert, eller på P3 også. B4, altså B4 er faktisk bedst. Ja. Det giver det er den største radiokanal, der giver mest koda. Præcis. Det tæller jo alle sammen. Det er jo det. Det er jo en måde, ja, at skrue det sammen. Det er også en kludetæppe-tilværelse. Men altså, hvis vi tænker på det som bassist, og du er udlært bassist. Du det må man sige. Mesterlærer bassist, simpelthen. Ja. Og så skriver musik. Hvad er din tilgang til det? Bruger du så også bassen til at skrive på? Eller hvordan tænker du musik? Den typiske proces. For tiden, det ændrer sig hele tiden. Ja. Det er også en del af historien, tror jeg. Ja. Det skal ændre sig, ellers bliver det kedeligt, ja, for mig. Men for tiden der snakker vi meget tekst først, snakker, ja, vi tekstkoncept, ja, og det er jeg egentlig begyndt at synes er ret interessant, fordi musikken må godt have noget med teksten at gøre, ja, altså det kan ikke nytte noget, at hvis teksten handler om noget sådan et helt fnuglet emne, mm-hmm, så går det ikke at bare høvle døds 8. del p-bass e-streng nedenunder. Der er sådan ligesom det er jo altid med... godt, jo. Ja, det er dejligt også. Men det er hver ting til sin tid. Og så synes jeg faktisk, det er ret fedt at snakke tekstkoncepter, ja, først. Og, sådan. Ja. Og så begynder vi stille og roligt at massere og snakke med referencer. Massere, ja, nogle akkorder ud. Det starter på keyboard. Jeg er begyndt på guitar igen også nu. Og så, ja, lidt der. Og så bassen lægger jeg faktisk først. Jeg lægger bare sådan en provisorisk bas altid. Ja, som provisorisk, det betyder midlertid. Ja. Overgangsregering. En lille, ja, præcis. Ja. Det er sådan en, mens vi venter på den rigtige bas. Ja. Bas. Ja. Der lægger jeg sådan en, og det er tit bare... lidt 8. del, måske bare 4. del, ja, som spiller grundtoner. Ja. Med en lille ting, så kan det godt være, at der kommer sniger sådan en lille idé med. Så venter jeg til vokalen er blevet lagt, at der er lige, ja, med at lade en melodi, og så spiller jeg rundt om den. Ja. Fordi, og det har jeg også, det snakkede jeg også om tidligere, da vi mødtes. Mm-hmm. Det der, at jeg, og det er noget, Morten har lært med Morten Helborn, det der, ja, med, at... Som trommeslærer. Konge trommeslærer. Alle skulle have en Morten Helborn i deres liv. Ja. Det er kødmetronomen fra Dragør. Han spiller med Andreas Rødbjerg og med Aqua, sådan hvis man skulle have set ham. Blandt andet Mads Langer. Ja. Og så har han spillet... Altså også med Søren Andersen nogle gange. Spiller med ham alle sammen. Find en, du godt kan lide, så har Morten spillet med ham. Eller hende. Det er vandet. Ja. Eller det er midt imellem. Det er, ja, helt sindssygt. Ja. Men han snakker om, at han ikke rigtig spiller trommer, han spiller sangen. Ja. Og det er også det, jeg håber på, at folk de synes, når de hører mig spille, at jeg spiller sangen. Ja. Man skal også, synes jeg... tilføje noget til sangen. Ja. Så man må godt indimellem. Jeg synes, det er fint, hvis man kan høre, at folk er dygtige. Ja. Det gør ikke noget. Men man behøver ikke at høre hele tiden, at de er dygtige. Nej. Det er der, jeg nogle gange står af med det der sådan lidt karateagtige YouTube-musik. Yes. Så er der ingen nævnt, ingen glemt. Nej. Jeg tror, alle ved, hvem vi snakker om. Ja. Og dem, der kender mig, ved udmærket, hvem vi snakker om.
Fordi jeg har, det er min yndlingsaversion, det er sådan noget YouTube-musik. Ja. Fordi jeg synes, det handler mere om at fortælle, hvor dygtig man er, end det er at fortælle en smuk historie, eller give folk noget med hjem. Ja. Altså jeg synes, når man spiller et nummer for nogen, spiller en koncert for nogen, så tager man jo deres tid. Ja. Så har du... Igen. Præcis. Ja. Så, har du valget mellem at give dem noget med hjem, som er værdifuldt, eller vise dem, hvor dygtig du er. Mm. Og jeg synes ikke, det er særlig værdifuldt at vise, hvor dygtig du er. Så jeg håber på, at folk får noget med hjem, hver gang vi har spillet. Ja. Og så er det fint, at de får med hjem også. Hold kæft, de kunne spille de der drenge. Ja. For man kan sagtens, man behøver ikke at gøre noget vildt, for at folk kan høre, du er dygtig. Nej. Det er derfor, at Daniel Lanois er min helt. Ja. Man kan høre, at han altid har 3 gear mere, når han spiller. Han har ikke engang skruet helt op på sin Paul, når han spiller. Altså, det er fucking sindssygt. Han spiller så røvgodt. Ja. Men han har den bare fuldstændig. Altså, Brian Blade, der spiller trommer med, samme historie. Det er der sådan, de er lidt dygtigere end os andre, men de behøver ikke vise det. Jeg har lige et quest, fordi da jeg startede med at lave det her program, der lavede et dummy sammen med en dansk-boende amerikansk saxofonist og bassist, som du har fået undervisning af, Guy Moscoso. God gamle Guy. Ja, og hvis I tjekker den engelske udgave af kanalen her, så kan I finde min snak med Guy, hvor vi også snakker om bas og musikteori og nørder max ud om, hvordan man kan give tegn om, hvad for nogle tonarter man spiller i. Sådan noget. Guy er virkelig super vildt menneske, altså. Ja. Ja. Kæft, der er gang i den her op, altså. Men han har nemlig et quest, som man kan prøve at dele, og det er netop, hvis du vil prøve at spille noget uden om melodien, så arbejder han meget på ikke at få tonen, der bliver sunget, med, samtidig med, at der bliver spillet bas. Det er også, Så der bliver taget en anden tone, når sangen... så bliver der taget en anden tone på bassen. Ja, man vil ikke have fordobling af tonen. Man vil have harmoni hele tiden. Ja. Det er også et element, jeg arbejder ret hårdt. Hvad gør du, når du er det sådan noget, hvad gør du ellers, når du tænker, at du skal spille under melodien? Jeg kan godt finde på at lige lære melodien hurtigt, hvis det er en melodi, der er til at lære. Ja. Og ellers så har jeg spillet så meget, hvad jeg kan høre, hvis der er. Og så er der også det med regler, at de er regler, og ikke bare er konstanter. Ja. Så man må godt bryde regler. Ja. Det er undtagelsen, der bekræfter reglen en gang imellem. Ja. Som kan være fed. Så det er ikke altid sådan... Jeg er ikke religiøs omkring, men jeg tror, at Guy er lidt mere religiøs omkring det, end jeg er. Men han har også et meget mere veludviklet øre, end jeg har. Altså, det er på et helt andet niveau. Han har også en, hvad det hedder, teknisk hjerne. Altså, det er virkelig... Det er helt vildt, det der. Altså, han er så... Min far sagde engang, at hvis Guy han slår en prut, så lyder det helt vildt godt. Altså, det er så sindssygt, altså. So I could... Det han er så vildt. Jeg har arbejdet lidt på det seneste med noget, hvad sådan noget, en mere mental tilgang til at spille bas, hvor jeg arbejder med, at man måske kan sige, at der er nogle toner, som er grønne, og det er dem, som ligger i en durskala sammen med den toner, vi spiller i, hvis altså vi er der, eller en målskala eller andet, det er grønne toner, og så de andre, det er røde toner, og det er lidt ligesom, når man kører, bil, og i virkeligheden, så er det egentlig grønne toner og gule toner. Ja. Fordi at man må godt tage nogle af de andre en gang imellem alligevel, selvom at man ikke må tage dem. Det er jo det er altså godt at udfordre en lille smule. Ja. Og ligesom Annika formentlig har sagt, at det er godt at blive udfordret en gang imellem. Så kan det være, man kommer til at spille med Annika, hvis man udfordrer folk. Jeg synes også, det er sjovt, altså, og man kan jo gøre det på mange måder. Altså, man kan sige, det her er jo lækkert. Ja. Det er ret flot, men man kan også sige... Så har du ligesom... Det her er udenfor, isoleret set, og det her er en forfærdelig akkord. Hvad er det egentlig, lad os sige? Det bliver sådan lidt dimmet. Ja. Men uden den der kvint, som så er en tritonus, ikke? Ja. Det er det hele. Ja. Som så ligesom bliver sådan en gennemgangs. Ja. Så man kan ligesom gøre det på mange måder. Så det bliver en ledetone i virkeligheden. Præcis. Ja, men det skaber bare sådan... hørelærer på MGK, Kasper Thal, som også var min udfærdslærer, han snakker om tension release hele tiden, altså spænding, afspænding. Ja. Og det er jo også det handler. Altså det er derfor, at når man spiller... spiller man den her, og så... Det er tension release, ikke? Det er jo den klassiske opløsning. Ja. Det prøver jeg også at bruge lidt. Og det er også det, Rune har gjort i sin basgang nogle steder. Og, sådan. Og det kan man også gøre rytmisk. Andreas snakker jo om, at han er blevet en ret god håndværker, så når han tilgår det, så er det nogle håndværksmæssige ting, han arbejder med. Han omtaler som muskel tit. Ja. At det er en muskel, han træner, og det synes jeg er et meget godt billede. Ja. At man arbejder ind i det,
på en måde, som sådan er bevidst. Ja. Så det ikke behøver at være held, hver gang det går godt. Ja. Altså, at man ligesom sådan, hvad fanden gjorde jeg? Så det er også analytisk på en anden måde. Ja. Altså, man kan jo ikke analysere sig ud af, hvordan man skriver et hit. Nødvendigvis. Man kan analysere hits og finde ud af, hvordan de var. Men man kan ikke nødvendigvis regne med, fordi man gør det samme næste gang, at så bliver det et hit. Præcis. Fordi så var der rigtig mange, der gjorde det. Så det er altid sådan nogle af den magiske ubekendte et eller andet, som Præcis. Er en del af det hele. Men man kan skrive en sang hver dag. Ja. Altså, og så er jo flere sange, du skriver, jo større chance, eller for nogen vil det også være en risiko, er der for at lave et hit. Ja. Altså, sådan er det bare. Men målet i sig selv må ikke være at lave et hit. Målet skal være at skrive en god sang. Ja. Og hvis du har skrevet en god sang, altså, jeg synes Hjem fra Fabrikken er så vildt et eksempel på en sang, der aldrig nogensinde har haft hit DNA. Ja. Altså sådan på papiret. Ja. Der er så mange trippede akkorder i, der kommer fra fjerdedelstakter og alt muligt lort i. Altså, det er fuldstændig vanvittigt. Men... Ja, det kan man i hvert fald nemlig høre, at hvis du analyserer de mest populære hits nu, så er vi nede i det, nogle gange mindre end tre akkorder. Ja, altså vi er nede i, altså folk skal helst ikke have for meget variation. Nej. Og det vil jeg sige, at det holder det passer ikke rigtigt. Det passer ikke, at folk ikke ved det. Det er noget, der er nogen, der sidder inde på radioen og synes, at de vil. Ja, og den der på radioen, de skal måske række lidt mere ud. Algoritmer, vil jeg hellere sige. Det er, altså Annika, hun plejer at sige, at algoritmer, det er, ingen ved, hvad det er, men det bestemmer det hele. Ja, det er så meget spot on. Det er så grinerende. Ja. Altså. Jeg aner heller ikke rigtigt, hvad det er, men de bestemmer alt, og hele mit liv er centreret omkring at ramme algoritmen. Ja. Stort op. Ja. Men jeg synes bare, det er fedt, at så kommer sådan et nummer som Hjem fra Fabrikken, der er helt off på algoritmen, og så brager det igennem. Og hvorfor gør den det så? Det er et solidt håndværk. Altså, det er et solidt håndværk. Det er et mega sjovt koncept. Alle kan ligesom identificere sig med den der sang. Ja. Så det er pissegodt lavet. Ja. Det er velspillet, det er velproduceret, det er godt, god melodi, der er til at synge med på. Som ikke, den er tilpas ned på jorden, så du kan synge med, men der kommer stadig lidt. Og når de der, som er sådan ret rytmisk lakrids, så står der, altså vi var i Bøgeskoven og spillede der på Smukfest i fredags, der stod 40.000 og sang det fejlfrit. De der sindssygt svære ting. Ja. Det har de bare hørt, det kan de sagtens. Ja, selvfølgelig kan de det. Jeg kan ikke forstå, hvorfor de ikke skulle kunne det. De er ikke bevidste om, hvad de gør. Det er noget andet. Det er vi andre. Også der er bevidste om, der har svært ved at spille det. Ja. Fordi vi ved, det er svært. Ja. Men dem, de står bare og gør det. Ja. De er pisselig glade. Altså. Hvor meget har du tracket på Andreas' seneste album så? Jeg har tracket halvdelen af pladen, tror jeg. Det betyder at indspille. Ja. Det skal bare lidt sparer. Det er. Jeg har spillet bas på rigtig meget. Jeg spiller også keyboard på rigtig meget. Jeg har skrevet rigtig meget af det også. Ja. Jeg har skrevet, altså Velsignelsen er ligesom mit nummer på pladen, sammen med Velkommen tilbage også. Ja. Så der er faktisk en kodasjek på vej, altså i vente til dig, tænker jeg. Ja, den er begyndt at komme, og det er ikke fordi, jeg bliver, hvad skal man sige, rig, men, men jeg skal heller ikke ryste i bokserne. Nej. Det går okay med det. Og så har jeg, spiller bas på den, der hedder Stempler Ud, som er sådan lidt lummer 70'er funky sag. Yes. Ja. Og hvad fanden spiller jeg med på? Jeg er med på medproducer på den sang, der hedder Facebook. Ja. Og så jeg kan høre, at jeg har glemt en. Der er et nummer mere, jeg er med på. Jeg kan men I kan jo tjekke cover-noterne jo. Ja, hvis jeg er på vinyl, ikke? Ja, præcis. Ellers kan I gå på Spotify, hvor Pillefinger jo har fået lavet det om, så der ikke står tak til, men der faktisk står produceret og skrevet af. Og det er jeg så glad for, fordi det andet lyder som om, vi hentede kaffe. Ja. Og det gør vi ikke. Vi laver faktisk sindssygt meget musikken. Ja. Jeg siger ikke, at vi er uundværlige. Vi er uundværlige, det synes jeg sådan set også, vi er. Ja. Men sangskriverne er også uundværlige. Ja. Og artisterne. Men det var rigtig rart, der ikke stod tak til. Ja. Hvis I skal nørde noget, Andreas Øjbjerg, så prøv lige at tjekke DR og Google. Hvad hedder det? I morgen er der også en dag, hvor man rent faktisk kan lave producer, fordi den er lagt ud i stems, som det hedder. Eller det betyder så, at man har splittet sporene op for sig, så man sektioner. Kan op og ned for, hvad hedder det, nogle af de forskellige instrumenter. Det, og der er det faktisk den omkring Daniel Schiffmann, der spiller bas på. Og Daniel spiller legendarisk godt bas, og det er røvirriterende. Han spiller så godt bas. Det er der mange guitarister, der gør. Ja. Han spiller godt, Mikkel Balle spiller, han spiller med Savers og Christoffer, spiller fucking godt bass, det er hans far, jeg købte. Den her er jo, altså der er nogle stykker, som virkelig, der er også en fynsk guitarist, der hedder Morten Finsøj, som også spiller fuldstændig åndssvagt godt bass. Ja. Altså, der er bare mange af de der, de åbenbart fynske guitarister alle sammen, som spiller virkelig, virkelig godt bass. Ja. Mathias Sommer, der spiller keys med Annika, en af keysmændene, spiller også pissegodt bass. Mm. Ja, en troet art,
Ja, men til gengæld så er bas også bare så vigtig i musikken. Det må man sige. Ja. Og så er Danmark måske det land i verden, hvor der er allerflest bassister. Det er jo fuldstændig sindssygt. Er det det? Der er så mange bassister. Der er mange gode bassister. Jeg tror, det er, jeg tror, det er nøbeffekten. Ja, det kan godt være. Jeg tror simpelthen, vi alle sammen kommer ud af det der. Det er ikke bare Jakob. Det er ikke kun Jakob. Hvis vi så snakker de der ben om at leve af at være bassist, så kan man jo ikke nødvendigvis leve af kun at være bassist. Og du det kan man godt, men det er eddermame hårdt. Skrive lidt sange og track og sådan noget. Kan man komme i studiet hos dig også? Ja, det kan man godt. Ja. Det er sådan en, lidt ligesom Jean-Claude oppe i Bass Club Paris. Det er by invitation, mostly. Det er fordi, jeg har ikke som sådan et kommercielt studie. Det er ikke sådan, ligesom PUK-studierne i gamle dage, eller Medley, hvor man kan lege sig ind. Mm-hmm. Men det er meget, jeg har sådan en producerstudie. Ja. Men en fint ekviperet, hvis jeg selv skal sige det. Ja. Med, og jeg har et lille trommesæt, og sådan, der, hvor jeg kan sidde og lege der. Ja. Men jeg er mest, jeg inviterer folk ind. Eller hvis I nu lytter til den her podcast fra Øjebjergs Orakler med Annika, så sidder jeg også netop og snakker om, at man kan ringe til nogle producer, som man godt kunne tænke sig at få til at arbejde sammen med, og hvis de så giver en pris, som er så latterlig urimelig høj, at det er svært at være med, så siger de egentlig bare, at de måske enten ikke kan høre potentiale lige nu, eller de ikke har tid, eller det gider de. Hvis vi endelig skal lave det, så skal jeg fandme have penge for det. Ja, det kunne jeg også finde på. Ja, måske ikke gøre. Jeg tror måske, jeg faktisk vil sige til folk, at det er ikke lige der, jeg er lige nu. Jeg synes, man skal sige ting til folk, som de og er. Og det er jo også det, du er kendt for. Det kan jeg anbefale. Ved du hvad, det skal ikke give mig. Nej. Og det er jo fair nok. Og nogle gange skal man også spørge, det skal I huske at gøre, fordi nogle gange er der også nogen, der siger, jeg synes, det er fedt. Men også hvis man spørger nogen, så kan det også være, at du hører et eller andet og tænker, det der, det vil jeg gerne lave. Og så laver man måske en deal på, at så komponerer vi det sammen, og præcis, så finder vi jo af det på den måde. Der er nogle ting der, altså, og jeg kan huske, at vi havde Dorte Gerlach inde, som jeg virkelig kom til at holde af. Dorte. Hold kæft, hun er kanon, mand. Ja. Men hun, der var ligesom et lytterspørgsmål med en, der spurgte noget ala, hvad skal man gøre for at blive musiker? Hvilket er et rimeligt bredt spørgsmål. Og så kom hun med det korteste, bedste svar nogensinde. Mm. Hun sagde bare, noget. Du skal gøre noget. Yeah. Fordi der sker ingenting, hvis du bare bliver hjemme bag computeren og synes, det er synd for dig, at de andre ikke har opdaget det. Og sådan, jeg havde det lagt det sådan, jeg forstår ikke, hvorfor folk ikke har opdaget det. Jeg er så god til at spille bas, og hvorfor er jeg ikke med ude på tur med Burhan G? Jeg husker Tim Brøgner, som siden er blevet A&R, kæmpe A&R over i USA. Ja. Og han kom med Burhan G, og så var han med Christoffer, og vi var sådan nogle af samme sted. Jeg synes, det var så urimeligt, og i virkeligheden så handlede det overhovedet ikke om Tim, det handlede om mig. At jeg var en idiot, jo. Det handlede slet ikke om Tim. Men jeg så mig så sur på ham i den periode der. Jeg tror ikke, Tim ved det. Jeg tror heller ikke, Tim ser det her, fordi han har så travlt med at være en arm. Men der Tim, er mange, der følger med i danske musister, siger Tim, undskyld, jeg var sur på dig. Du ved det ikke engang, men det var jeg kort. Men det er jeg ikke mere. Nu synes jeg bare, du misundelse så. Måske? Det var bare misundelse, ja. Det handlede mere om mig, end det gjorde om ham. Ja. Men det handlede om, at jeg gjorde ingen skid for at gøre noget. Jeg brokkede mig bare over, at jeg ikke var med. Og så spillede jeg de der ballejobs, jeg blev hørt ind, hvor jeg så kom og brokkede mig. Så var der ikke nogen, der gider at spille med dig, hvis du kommer og brokker dig. Nej. Så fandt jeg, det får du ikke noget af. Altså, man mener, at brudgommen, han er A&R på et eller andet. Ja, så er det også ikke vejen frem på den måde. Så begyndte jeg at fortælle folk, at jeg synes, de spillede godt, de spillede godt. Ja. Det virkede. Og det er ikke, fordi jeg siger, at man skal slikke folk i røven. Jeg siger ikke til folk, at jeg ikke synes, spiller godt, at de spiller godt. Nej. Men jeg synes, det er en god idé at fortælle folk, hey, og fortælle dem, hey, jeg vil gerne spille med dig. Ja. Begyndte at skrive til folk. Sådan, jeg kan huske, jeg nærmest skrev en ansøgning til Julius Moon, da deres bassist, ligesom, jeg ved ikke, om han røg ud eller gik ud, det har jeg aldrig fundet ud af. Nej. Det er heller ikke så vigtigt. Men så skrev jeg, hey, jeg har spillet dit og dit, og I kan spørge Felix, som spiller trommer, han har spillet med mig, bla bla. Jeg fik ikke jobbet, så kan jeg så selv tænke, hvad? Men jamen, så begyndte man at gøre noget, ikke? Ja. Felix Evert, som er kæmpe trommeslager. Ja. Altså, ham har jeg så kommet til at spille med senere, så det gik. Ja. Altså, men det der med at gøre noget, det synes jeg er så pissegodt et råd. Fordi der er så mange, der sidder derhjemme i stuen, og er så indebrændte over, at folk ikke har opdaget dem på YouTube endnu. Ja. Det er ikke nok at være på YouTube. Det er ikke også alle sammen, der Justin Bieber jo. Præcis. Han er taget. Han er taget, ja. Vi har faktisk ikke fået lige stillet om til vores lille snak om gearet, og det vil jeg lige gøre nu. Så er vi simpelthen gået backstage ved Annika Åk her med Mads. Og vi har fået lov til at kigge på hans setup her, som jeg kan bevidne siger stjernefedt. Så er du sådan en, der har flere gear?
Ja, så det vi ser nu, det er faktisk det lille gear, fordi det, store gear, der ligger på den store Andreas-produktion i øjeblikket, det er simpelthen pakket ind i en... Det er en lastbilproduktion. Ja, og det er så vildt, så vi ser egentlig kun det lille gear, men stadigvæk, nogen har prøvet at stå på scenerne, nogen aner simpelthen ikke, hvad der foregår heroppe, så jeg tænkte, vi kunne tage sådan en lille Adam og Eva-ting om, hvad det egentlig er, der foregår. De fleste kan se, der står en bas herovre, og den hænger i et stativ, og det er sådan en, der lukker, så den ikke så nemt falder ned, og det kan jeg se, det bruger I alle sammen. Det er, ja, det er faktisk et produktionsstativ. Ja. Det er ikke engang mit eget stativ, men jeg har et man til, så på den måde er det lidt mit eget. Men det er jo en god idé i forhold til, at det skal helst ikke vælge ned, når vi... Nej, det vil være noget lort. Så det, at den lukker herop ved halsen, det gør jo, at man er lidt mere sikker på... Også, hvis den så endelig vælter, så rammer den ikke sådan mega ned på selve halsen, så er det faktisk her, den rammer, og lidt dernede. Men det farlige er, hvis det er halsen, der ligesom, eller hovedet, der ligesom rammer, så knækker vi herop. Den her tror jeg så ikke knækker. Den er sturdy as fuck. Så har vi P-bassen der. Så har du, som de fleste også nok kender her, en simpelthen forstærker. Ja, jeg kører med amp. Jeg er en af de få dinosaurer, der stadigvæk kører med amp og kabinet. Ja. På in-ear-produktionen. Ja, fordi det her, det er jo sådan en amp, som er en forstærker og et kabinet for sig. Yes. Og det er fra samme firma, det er tidligere dansk firma, det hedder TC. Ja, præcis. Kan du sige noget om det? Er det ikke det, du bruger på den anden produktion? Jo, det er også det, jeg bruger det andet. Det her, det er 4x10 tommer i højtaleren. Mm. Et kabinet, hvor på Andreas' produktion er det 212-210. Stakket, men stakket i samme, på samme måde som det her. Altså, der er nogen, de stiller dem på sådan en lang søjle. Det kan jeg ikke lide. Nej. Jeg lægger dem ned på siden, så får jeg lidt mere fysik. Fordi, apropos det med in-ears, vi har jo ligesom de der i, som dæmper. Altså, de dårlige dæmper 24 dB, og de gode dæmper 40. Ja. Det vil sige, du er praktisk talt døv, når du skruer ned. Men så hører jeg ligesom mig selv i dem, men jeg mangler, at gulvet ryster, ligesom når jeg spiller, og jeg mangler fysik. Ja. Så denne her, den agerer fysik. Der er nogen, der bruger en sub. Louis fra Flake, han sidder op på en sub, helt butteragtigt, og sidder deroppe og spiller. Men jeg synes, at subben reagerer for langsomt. Og det er ikke selve pladen, for det findes jo også. Der er også pladen, jeg brættet, og der er faktisk også kommet sådan en, man kan sætte i remmen, som også bruger. Som bruger buttkick-agtigt. Det er den buttkick-agtige. Det er Gustav Pynt, der spiller med Joyce og Clara og sådan. Han har faktisk sådan en på ryggen, men han bruger den ikke, så kan man så... Det virker ikke, som om det virker. Jamen, jeg har set den. Jeg har set. Der er også nogen, der har en vest. Det er ikke den samme top, du har med. Det er to forskellige men samme toppe. Type. Ja. Det er begge to RH450. Ja. Jeg kan godt lide 460'eren. Dels fordi den ikke brager så meget, så man kan sige ligesom fra minimum til maksimum, der er der lidt kortere, det vil sige, man har det lidt nemmere at indstille. Ja. Og... Så er klassisk bare... TC-ting, at knapperne ikke er der. Ja, fuldstændig. Det er på den her er de der, ikke på den anden er de der. For den anden er den nye model. Der blev lavet en version 1 og 2, hvor knapperne fungerer på 2'eren. Det er den eneste forskel. Ja. Og det, men... vi snakker om, som er lidt indforstået, det er, at TC ikke har været så heldig med knapperne, så de er gået i stykker. Så de er alle sammen røget af. Men jeg er alligevel så preset på. Der er ligesom tre presets her, hvor de så også er begyndt at blive gået i stykker, de knapper der. Ja. Det her var min første amp. Ja. Jeg købte en for et år siden, en mere. Jeg har faktisk tre af dem her, for jeg elsker dem. Så der er ligesom tre presets, og så er der så den her shift-menu, hvor der så er inde bagved, kan du så, der er en kompressor, og så kan du så indstille båndet, så du har ligesom din EQ, du har bas, og så kan du så vælge, om den, jeg tror, den går fra sådan noget 40 Hz til 200 Hz. Ja. Så kan du vælge, hvor den spiker op. Ja. Jeg booster lidt, men jeg trækker mest fra, faktisk. Helt det. Men det er også en studieskade, fordi jeg har lavet så meget studiearbejde. Ja. Og det er tit, man ser live-folk, de booster, og studiefolk, de subtracter, altså trækker fra. Og jeg gør lidt noget midt imellem, hvilket siger meget godt om, hvad jeg laver. Så jeg booster lidt, top og bund, så jeg laver bare sådan en hængegøj. Ja. Og så har jeg også lidt komp på, faktisk. Ja. Hernede fra. Hvor er dit sweet spot på den dybe frekvens? Jamen, det ligger så her ved... Hvad er det? 6 notches nede. Jeg ved ikke, hvad det er i virkeligheden. Men hvad punkt er det? Er det 80-100 stykker. Måske lidt dybere. Jeg har fundet ud af, at hvis jeg booster lidt under der, hvor jeg godt kan lide, faktisk, så virker det bedre, fordi der, hvor man godt kan lide, så booster der, man har tendens til ligesom at spille meget i det område. Ja. Hvis du så booster der, så vil den ligesom stå frem, hver gang du spiller i det område, så du ligesom så brager igennem. Ja. Og hvis jeg kommer lidt ned under, så kommer jeg til at bevæge mig lidt rundt om i stedet for. Så det gør, at lyden bliver mere egal i virkeligheden. Lige præcis. Det er det, det handler om hele tiden, specielt med bas. Ja. Og hvis vi snakker til nybegynder også, så noget med at booste og skære ned og sådan noget, det er, at vi snakker om selve hele frekvensområdet. Ja. Hvor at når man spiller musik, så konkurrerer alle instrumenter i virkeligheden om hele frekvensområdet. Og når de så spiller oven i hinanden, så begynder noget af det at rode, og derfor er det en god idé at skrue ned i nogle områder, og så sørge for at være der, hvor man reelt set skal være som bassist. Og der snakker vi om blandt andet det her 80-200 Hz, som et sted i det område der. Det er der, hvor vi arbejder lidt. 80 Hz er et dejligt sted. 100,
1500 hertz, altså 1,5K, 1,5K, det er også et godt sted at ligge. Det er der, hvis du spiller med plekter, så er det et godt sted at ligge. Ja. Hvis du spiller med fingre, så skal du lidt længere op i sådan noget 3-4K. Og så kan jeg kan godt lide at have lidt shine på helt op. Ja. Det er der mange, der ikke kan lide. De synes, det bliver lidt 80-agtigt. Ja, men det er også det, at støjen kan blive hævet, hvis der er noget støj. Der er ikke noget støj på det her, synes jeg. Det, men den primære årsag til, at jeg faktisk kører med de her, det er DI'en. Jeg synes, den er uforlignelig. Ja. Den bedste DI, jeg har haft. Shootout. Nørde shootout. Starting out on your right-hand side, we have a line driver output, or built-in DI. The line driver of the RH450 is transformer balanced, which basically means that it's completely isolated from the rest of the amp. What that means is that it doesn't create ground loops and hums and stuff like that when you hook it up for the at the PA or for the mixing console. Jeg havde en Avalon U5, en Red DI, Radial, Sans amp, alt muligt lort. Ja. Det eneste jeg havde, det var en Noble, den har stadig ikke prøvet. Den er Daniel Brandt, som spiller Christoffer, han siger, at det er rigtig godt. Ja. Det skal jeg prøve på et tidspunkt, men lige for nu, der er det den her DI, og jeg har aldrig fået klager på den her DI. Den lyder og svinende. En DI, det betyder direkte ud, og det er forstærkerens signal ud, hvor signalet er behandlet i modsætning til det, der kommer direkte fra bassen, præcis, som er et rent bassignal. Det vil sige, at det, man prøver at påvirke med lyden over kabinettet, det kommer også ud af direkte udgangen, uden at være taget fra kabinettet. Det vil sige, at vi har ikke selve højtalerlyden med, men vi har præcis selve forstærkerlyden. Det er ligesom summen af forstærkeren, der bliver sendt ud i et XLR-form. Det er også noget med, at der er noget impedance og sådan noget, der skal hæves eller sænkes. Det finder jeg ikke helt. Fysik var ikke lige mit stærkeste. Men det er noget, der skal hæves og sænkes, så det passer med, at det kommer ind i en pult, og den kan arbejde med det. Ja. Og der synes jeg, at det her lyder godt. Og noget, der er rigtig fedt ved, at den også tager mod effekter og altså distortion for eksempel, er tit noget, der, det er der, det bliver helvede til i DI's. Ja. Altså, de bliver tit sådan noget, sådan noget lidt forsagtigt, hvor her, det lyder som en amp, når det kommer ud. Ja. Og er der sådan en speaker simulator i den, eller hvad? Nej, det er bare Som det er. Man, jeg kan se, at jeg bruger noget tube tone her, som er sådan noget fedtet. Jeg ved ikke rigtigt, om jeg tror på det. Nej. Jeg tror ikke, jeg kan høre forskel, hvis jeg tager det fra. Nu er det der, så nu spiller jeg med det, og lydmanden er glad. Glade lydmænd, det er noget af det bedste, der findes. Det er det bedste, der findes. Glade lydmænd, glade børn og glade kærester eller koner, det er et rigtig godt sted at starte. Happy wife, happy life, og det gælder også med de andre. Det er lige præcis, Men så siger du jo til dem, der så ikke er klar over det, det er så jo så, at du hører faktisk slet ikke på det her, når I spiller, fordi slet du netop har de der in-ears. Med det her spiller jeg med Westone in-ears, sådan nogle UM Pro 30, som alle kan købe. Ja. Ja, det gør de andre, jeg bruger jo det også, men til en anden pris. Ja. Jeg tror, de koster sådan noget 3.500 kroner. Ja. De er sådan til at komme til. Ja. Og så med Andreas' produktion, der investerede jeg i år i sådan et par, hvad hedder det, Ultimate Ears. Ja. Pro 11 blev det til. Ja. Kan du høre forskel? Ja, det kan jeg godt. Hvad er forskellen så? Headroom. Altså det med, hvad hedder det, med Westone, det helt bliver mere komprimeret. Apropos det der med, at der skal være plads til det hele, altså det er jo også en del af det. Der er bare ikke plads til lige så meget i de der Westone. Så klart, der er også færre højtalere inde i og sådan. Det bliver bare lidt større det hele med dit, og så bassen. Ja. Altså, der er så meget mere bund, og det hele, det klapper ikke sammen. Det kan godt klappe lidt sammen i en Westone ind i her. Jeg har spillet 5 år med Westone, så det er ikke fordi, jeg hader dem. Nej. Jeg spiller også med dem her af en grund, eller så vil jeg tage de andre med. Ja. Men det var lige sådan, det endte nu her. Ja. Men du er jo også, som vi snakkede om, musical director på de her ting, så du skal også lige høre lidt efter, hvad så der foregår. Så efter sådan noget. Så under lydprøven her også, at der var du lige henne og markere, du synes, at der var lidt for lidt rum på Annikas det var faktisk stemme, medhøret, ikke også? Ja, det er medhøret lige præcis. Bare, det er sådan nogle ting. Jeg er faktisk ikke musical director på det her. Det er der ikke rigtig nogen, der er. Det er en lidt spøjs situation, men det fungerer altså meget fint alligevel. Ja. Men når du så spiller over det her, så går du i virkeligheden i et pedalbræt, også gætter jeg på. Ja, jeg går ligesom, vi går her fra den gamle 79'er videre over, så går vi ind i verdens mindste pedalbord. Ja, det er ikke det største i hvert fald. Så det er seriøst bare, jeg elsker den her El Capistan, som er en delay med en indbygget spring reverb også. Ja. Og det, jeg elsker i den, det er, og nu kommer der et trick fra fabrikken, hvis man holder de her to knapper ned og bevæger den her, så er der et low pass filter på delayet, hvilket vil sige, at den tager noget af bunden af selve delayet, som gør, at det ikke mudrer, når jeg bruger delay. Fordi det er noget rod, hvis der er bundfrekvenser, der står og bygger op. Bundfrekvenser fylder meget mere end højfrekvenser. Det er noget, man normalt kan gøre i studiet, men som man ikke kan gøre live, og det kan man så her. Det kan man så med den her. Og i øvrigt også, hvis man træber de her ned og drejer på den her, så er den så en spring reverb. Som også er fedt, som giver en lille smule mere dybde.
Så det er en magisk boks i virkeligheden? Jeg synes, jeg har tre af de her, fordi jeg elsker dem så meget, og jeg er bange for, at de på et tidspunkt stopper med at producere dem. Så jeg har købt tre, så jeg altid har dem. Og så er det jo bare direkte en tuner. Ja. Og så med den her super fede contraption der, som vores baggæst, man har lavet i dag, som simpelthen er, fordi der er, at vi har måske årets varmeste, den anden varmeste dag i dag. Og med varme kommer der tit sol. Ja. Og så kan jeg ikke se min tuner. Nej. Så det er simpelthen det, du kan, den der. Ej, jeg troede simpelthen, du havde fået en sponsor. Det kunne ellers være fedt. Jeg elsker sådan en skib, men de her er de forkerte. Det er de salte. De er ikke gode. Det skal være de søde. Ja. Og så har du en lille diskret strømforsyning. Ja, det var den, der lå. Ja. Det var den, det blev. Der er nogle flere auto. Jeg har haft et større bord med, men jeg endte med aldrig at bruge pedalerne. Så er der ikke nogen grund til, at de skal stå og suge tone. Nej. Så pillede jeg dem ud. Jeg har dem liggende et eller andet sted, jeg ikke lige ved, hvor jeg er. Men så har du en lydmand på produktionen her, som jo står her nede i den anden ende og laver lyd. Og han har sat sådan en lille grøn boks op her. Kan du fortælle lige de nysgerrige læsere og seere? Det er jo faktisk til synten heroppe, ja. Som jeg spiller ret meget på med den her produktion. Som jeg egentlig synes er ret sjovt. Jeg kan meget godt lide at spille synt. Altså det den ligesom kan, det er sådan noget kontinuerlig tone, som vi bare ikke kan med den her. Så vi kan putte nok så meget komprimering og alt muligt her løg på. Den kan sådan noget, man bare siger, og så skubber den og bliver ved med at være der. Altså, og det, specielt i Annikas univers, der er det bare, det virker bare bedre. Så jeg kunne ligesom ikke komme udenom den. Og så har jeg egentlig fundet ud af, at jeg egentlig synes, det er ret sjovt igen. Jeg havde nogle år, hvor jeg ikke synes, det var sjovt. Så byggede jeg et kæmpe pedalbræt til at lave synthesizer på bass, og så blev det aldrig rigtigt igen. Men har du det der pedalbræt noget tilsvarende med til Andreas, eller er det større? Eller? Det er voldsomt meget større. Jeg tænkte måske, at jeg skal spille med Andreas i morgen, så kunne jeg lige tage et par billeder. Fedt. Som jeg lige kunne vedhæfte. Ja. Med Andreas' der er det signalkæl, den hedder volumepedal. Så hedder den, så går den har sådan et tuner out, så man ligesom den tuner hele tiden, kan se tuneren ind. Så hedder den distortion, som er sådan en fulltone bass drive, som Pino Palladino også bruger, og derfor købte jeg den i sin tid. Det er grunden nok. Det er grunden nok. En af dem i hvert fald. Og så er det sådan en discombobulator, som er sådan et envelope filter, som jeg kun bruger til sådan en muffled effekt, til ligesom at lave det som om, at de ligesom nogle disco ting gør. Og så er der en EBS octave bass. Ja, det er din. Det er præcis, det er sådan en det er sådan en til at lave lidt 808-agtigt. Mm-hmm. Jeg har også en POC, jeg nogle gange sætter på, men den er bedre til det 808, den er. Så den er på nu. Så den CE2 Wassercraft Chorus Bus. Ja. Så deres custom shop der. Og så er der oppe på øverste hylde, er der den kæmpe pedalbord. En Deco for Strymon, en Blue Sky for Strymon, og så sådan en LKB Stand mere. Ja. Så har vi også pladen fuld. Ja, det er et kæmpe bræt. Ja. Og så har jeg to basser med det. Jeg har sådan fem strenge med der. Michael Lull. Som er en virkelig, virkelig fed håndbygget en. Det tror jeg også. Men har du to Moog'er også, eller hvad? Nej, jeg spiller slet ikke Moog med Andreas. Nej. Det var et valg, vi tog. Fordi jeg jo spiller meget bedre elbass, end jeg spiller Moog. Ja. Trods alt. Ja. Og der handlede det ikke. Altså her er der ikke så meget karateri. Der er lidt mere, hvad skal man sige, det er sværere at spille Andreas' musik, faktisk. Sådan teknisk. Men den grønne boks, som du sagde dernede, det er... Det er jo så faktisk også en DI. Ja. Og det her er jo faktisk en stereo DI, hvilket er lidt omsonst, fordi det er et monoinstrument, men det er så den DI, der er fuldt med i som produktionen. Er noget, som omdanner signalet fra Moog'en til at kan køre over i mixerpulten og kan tåle at blive sendt så langt. Den kan simpelthen, den omformer, hvis man skal køre det hele sådan meget snævert, så omformer den bare jack-tick, sådan her. Så der er noget med, at det hæver og sænker. Og det er bare for at få det til lige at... Og så de lyder også godt, de der radial. Altså alle sådan nogle bokse farver jo lyden på en eller anden måde. Ja. Altså alle ting, du putter dit stik ind i, og så skal det ud igen, det farver. Men det betyder ikke, det er dårligt. Altså det gør det bare. Det er bare et fact. Ja. Så der er ikke noget galt i det, men det gør det altså. De her tape-ting, det er selvlysende tape til, når lysmanden synes, han skal lave blackouts. Ja. Det kan jeg fandme anbefale. Det her, det er noget, vi kan se på pianistens herhenne, det er fuldstændig tapet op. Og det virker altså. Ja. På indørsturen startede hele showet med et blackout. Mm-hmm. Så er man jo prisgivet. Ja. Så vi har tapet dem alle sammen ind. Jeg har bare tapet de her ned, for det er hernede, jeg bevæger mig mest. Ja. I hvert fald der, hvor der var blackout. Ja, og så har du også på op på knappen, så du er sikker så har jeg på, heroppe, hvor jeg det er mit filter, ja. Og så har jeg sådan nogle punkter, hvor jeg siger, ned under her, så begynder den at forsvinde, og herover så bliver den lyde som, jeg ved ikke hvad. Så
siger, så bliver den lidt bi-agtig her, og her er det bare, hvor høj den skal være. Ja. Så det er sådan nogle meget enkle ting. Fedt. Det er ikke sådan noget wizardry. Jeg tror ikke så meget på gear i virkeligheden. Jeg tror på fingre og på gode idéer. Jeg tror, den her DI er mega fed. Jeg tror, en god bassist får en DI til at lyde rigtig godt. Mm-hmm. Men en dårlig bassist får også en rigtig god DI til at lyde af helvede til. Altså, sådan er det bare. Det er svært. Det kunne altså være praktisk andet. Jeg snakkede med nogen, hvor vi snakkede om, at der er jo mange mennesker, der skulle bruge flere penge på undervisning, end de brugte på gear. Det vil de nok få mere ud af, ja. Også personligt. Ja. Men jeg forstår også, at gear er sjovt. Jeg har jo også utrolig meget gear. Jeg har et studio fyldt med gear også. Så på den måde, det er ikke altid, at jeg lige walker the talk på det gear. Ja. Det kan jeg også et eller andet. Jeg synes, jeg oplever jo, hver gang man får et nyt instrument, så gemmer der sig sange inde i det. Er det ikke rigtigt? Altså, det er ligesom røg? Næsten hver gang. Ja. Der er nogle af dem, hvor der ikke er bor og sange inde i. Ja. Men der er... Altså, den her synes jeg, der er mange sange i. Det er min studiebas. Ja. Den har jeg virkelig tracket mange, mange sange på. Og den sidder rigtigt i mixet, og den virker bare. Det er sådan, det er bare P-bass. Det er bare virkelig svært at have en P-bass. Ja, det kan man ikke. Det lyder altid som minimum ret okay. Så fik vi lige kigget lidt på noget gear, og det synes jeg var en fed snak. Og sjovt at have så fedt gear, så jeg egentlig ikke kan høre det. Det er et vanvittigt koncept, det der. Men vi skal så småt runde af. Men jeg tænker, du har også spillet med nogle andre end i de her to. Du bliver også sådan tilkaldt en gang imellem. Er det fordi, du trænede ballebassist, at du kan hoppe ind? Jeg ved ikke helt, hvad det var, der gjorde, at jeg kom. Jo, det var jeg faktisk godt. Mm. Det hele startede, nu fik vi heller ikke lige færdiggjort Aksglæde i sin tid, som jo kommer ud fra Hjalse af. Yeah. Og vi mødte så hinanden i København, hvor jeg så var med på de første 2 eller 3 plader. Jeg kan faktisk ikke huske, hvor mange der. Og har også produceret et par numre på, og spiller på meget af det. Og så lige så stille og roligt, så skulle jeg så noget andet. Så jeg sagde ikke tid til det, nu skulle jeg noget andet. Og så havde jeg spillet med Torvald Nauer, som spiller Keys, som spiller med Alex Vargas nu, blandt andet. Han er en fabelagtig Keys-mand. Han spiller også med Hjalmar. Og Hjalmars bassist Uffe Dalsgaard, som er en fremragende bassist. Og også solist. Ja, Sassy Dog. Ja. Sindssygt projekt. Jeg elsker det. Jeg har faktisk lige skrevet med ham i dag. Ja. Han er så vild en type, altså jeg holder meget af ham. Han er et godt indslag i mit liv. Han skrev så til mig, at han havde nogle jobs med Hjalmar, som han ikke kunne. Og det var helt sikkert Torvald, der har anbefalet mig der. Og det er jo tit sådan, det foregår. Ja. Mund til mund. Men også igen, fordi man er en, der har rar at sidde i en turbus med. Blandt andet, og fordi Torvald ved, at jeg er relativt tjekket. Kommer til tiden, kan min ting. Alt det der, Søren Andersen til trilogien der, skulle jeg til at sige. Og så fik jeg tilsendt, og det sagde jeg til, det var første job var på Jelling. Jeg tænkte, det var på den lille scene på Jelling. Det var det ikke, fandt jeg ud af. Så jeg får tilsendt en optagelse fra deres produktionsøver. Ja. Hvor de så... spiller, og man kan høre de joker imellem, det er ret griner, og lydmanden begynder at synge med på noget af det. Det er sådan helt, man kan høre, at de har siddet i produktionsjort lang tid der. Ja, ja. De er rigtig bagte til sidst. Ja. Og så har jeg ligesom lært det der sæt, fra ende til anden. Ja. Alt hvad Uffe gør, og noget af det, så har jeg ligesom valgt nogle steder, hvor jeg siger, der gør jeg lige noget andet. Sådan, alt det der. Og så møder jeg ude på Flintholm station, møder jeg op der klokken, jeg tror vi skulle køre klokken, lad os sige, klokken 12. Mm-hmm. Så møder jeg op der, så hilser jeg på Hjalmar for første gang, som jo også er fra Odense. Ja. Det er rigtigt, det kan man jo faktisk godt sige. Der er vinkel mere jo. Ja. Han er fra Odense. Ja, han har også lidt tur i den, kan man ikke godt sige. Han har også gang i. Det var jeg under ham alt. Men ham møder jeg for første gang i mit liv. Jeg møder Asger Møller, der spiller trommer, som siden han også er blevet en af mine venner. Mm. Jeg møder Simon Lut, som også er blevet en ven, der spiller guitar. Og så Torvald, som jeg kender. Ja. Og på det tidspunkt har de ikke nogen turmanager, så det er bare også 5 kejler der tager afsted. Mm. Og så 4 timer senere, der stiller vi os op på sidescenen af den store teltscene på Jelling, som er, jeg kan ikke huske, om det er 7 eller 10.000 mennesker, der er pakket. Ja. Der har jeg jo den her bas med. Ja. Og jeg er hvid i ansigtet. Det er mit første rigtig store festivaljob på den måde der, hvor jeg ikke er helt hjemme. Ja. Og så, hvis jeg selv skal sige det, så nakker jeg den benhårdt, fordi jeg har forberedt mig. Og måden, jeg har forberedt mig på, den kan jeg anbefale alle, der skal gøre sådan noget af. Det er, lær et nummer om dagen. Ja. Hvis du kan 2, er det fint. Tag et nummer om dagen. Når du så lærer du det nummer,
Når du så står op næste dag og skal i gang med at forberede dig igen, så spiller du det nummer, du lærte i går, og så lærer du det næsten over. Når du så står op dagen efter, så spiller du de to numre, du kan nu. Så man lige så stille og roligt får bygget op, og man altså, får vedligeholdt. Det er navnlejen i børnehaven, altså. Så fuldstændig. Måske, ja. Fuldstændig. Man får vedligeholdt den der, sindssygt god analogi. Man får ligesom vedligeholdt det der sæt der, og så til sidst, så laver du en 6-8 gennemspilning. Så kan du hele sættet. Ja. Og det har fungeret. Jeg har afløst på den måde der, fordi det fik mig ind i sådan en afløserkausel, som tit er starten på, at du så får dit eget job til sidst. Så det har afløst i den periode. Inden for et år, tror jeg, jeg nåede at spille med Jada, Hjalmar, Bette, Niklas Sahl, Gulddreng. Altså det var virkelig, virkelig voldsomt. Gulddrengen var, det var så lidt andet, der skulle vi lave noget til, men det var virkelig, det fik gang i en karusel der. Ja. Fordi man også får bevist sig selv. Det der med at være tjekket, det virker. Det har vi da sagt nogle gange efterhånden, har vi ikke det? Det virker for mig, sådan vil jeg hellere sige det. For nogle af dem, der er fedt mennesker, der er ikke noget. Grundlæggende meget godt koncept. Ja, jamen det er rigtigt, men... De spiller også bedre end det. Konceptet er godt. Konceptet er rigtig godt. Og så får man krasset hul i overfladen. Det gjorde jeg i hvert fald. Ja. Og så lige så stille og roligt, så begynder man at turnere men, på den måde. Men Andreas, han kendte dig godt i forvejen, fordi I har da kendt hinanden i... Vi har kendt hinanden sindssygt lang tid. Ja. Vi det startede med, at vi havde øvelokale ude i... jeg havde først øvelokale i det, der hed Spilledåsen. Ja. Legendariske Spilledåsen i Odense, som var så fyldt med hvad hedder det, svamp, at der altså ordret voksede en svamp ud af væggen, ud på gangen. Der kom en svamp ud. Ja, ja. Det var så sundhedsskadeligt. Og der var børn på gangene, der røg cigaretter. Det, den gamle, hvad hedder det, fabrik derovre? Gaza, nej, konservesfabrikken. Ja, nemlig. Ikke Gaza, konserves. Ja. Og der havde vi øvelokale. Jeg havde skrot over for Rock Hard Power Spray. Yes. Og så længere ned ad gangen, der var pløk. Ja. Så jeg synes, det var sejt. Ja. Og det synes jeg stadig. Jeg synes, det var nogle fede bands, de der. De var sjove. Og søde mennesker i øvrigt også. Ja. Og så blev vi så flyttet ud på Kansas City. Mm. Og der fik vi nye øvelokale buddies. Fordi dem, vi havde med, de var så trætte af os, fordi vi var børn og ikke kunne finde ud af at rydde op. Mm. Så vi fik med nogle andre børn. Mm. Og de børn var blandt andet Emil Gemmer og Andreas Oddbjerg. Ah. De havde, på det tidspunkt hed deres band Them Sucks. Ja. Som er et legendarisk funkband fra Odense. Ja. Det bliver nævnt altså cirka hvert afsnit i podcasten. Ja. Og det er... det findes på YouTube. Man kan faktisk gå ind og høre det, og det er hysterisk. De spiller ret godt. Er det før efter, at Andreas er med i X-Factor, så eller? Det er lige der omkring han er, han jeg tror han er med et år eller to efter og det er også, så begynder han det var længere tid efter vi er yngre. Jeg tror han er måske 16 og jeg er 13-14 eller sådan noget. Ja. Jeg kan ikke huske hvor meget der er imellem. Men det er spændende der cirka. Ja. Men der får vi øvelokalet ud, så møder vi hinanden der og lærer hinanden at kende. Ja. Og det er bare griner når drikker bare ved øvelokalet, fordi vi kan jo ikke rigtig drikke bare andre steder, man kan ikke tage på bar når man er 14 år gammel altså. Eller, det kunne man godt, men det gjorde vi først senere. Ja. Så lærte vi hinanden at kende der, og så er det så sidenhen vist sig, at vi er langt ude et eller andet sted i stratosfæren, også er i familie på en mærkelig måde. Men det er det fynsk indavlet, eller? Fuldkommen. Det er noget med en kærteminde-connection i en hektarfamilie, og det er noget med nogen, der har giftet sig med nogen. Og vi er ikke sådan for alvor blodsbeslægtet, men jeg synes, det er en meget grinerende historie. Ja, det også. Så vi har kendt hinanden lang tid, men... Jeg vil så sige, jeg er ret sikker på, at hvis han spørger Andreas, så er jeg ikke med, fordi vi har kendt hinanden længe. Nej. Så er jeg ikke kun med, fordi vi har kendt hinanden. Jeg er også med, fordi vi har kendt hinanden længe. Men hvis jeg ikke kunne løfte opgaven, så tror jeg ikke, at vi har mig med. Det håber jeg virkelig ikke. Nej, men det kan du. Det synes jeg også selv. I hvert fald lige nu. Ja. Og når vi så har ramt de der, jeg tror, vi når at spille 60 eller 70 jobs i år. Og så med Annika har vi så 25. Ja. Og så har du så måtte have afløser på noget som helst af det, eller kan det dækkes ind? Jeg har haft det bagløser på. Jeg har haft, med Oddbjerg har jeg haft Nikolaj Libert, som spiller, eller spillede, jeg ved ikke helt, hvad dealen er nu her. Mm. Han spillede med Hugo Helmi, og han spiller tæskehammerne pissegodt. Ja. Jeg forstår ikke, at der ikke er flere, der er ude efter ham. Jeg kan bare anbefale Nikolaj Libert. Ja. Både som menneske, som bassist og som tjekket type. Han og turen til Aalborg. Og turen til Aalborg. Han bor faktisk i Aarhus, så den er heller ikke så lang. Han kom, der skete det, at min søn han blev født lidt tidligere, end vi havde regnet med. Der var ikke noget usundt, men han kom i det, kender vi kalde 37+4. Ja. Og den skulle helst hedde 40. Ja. Ja, det skulle den ikke helst, men det var det, vi havde regnet med. Så det vil sige, at jeg havde mega smart bare lagt produktionsøver lige oven i de dage der. Jamen, så hvis det er første barn, så regner man jo ikke med, at de kommer før tiden, så er det bare... Det viser sig så, at det er en skrøne, at de ikke kommer før tiden. Det er noget, jordmødre bare siger til folk, for at de kan være rolige. Ja.
Ja, så jeg stod med skægget i postkassen, og så ringede jeg til Nikolaj, som så faktisk, det var meningen, at han skulle komme den sidste halvdel af den sidste produktion til dag. Ja. Så ringede jeg til ham og spurgte, om han kunne alle dage. Ja. Og det kunne han. Hvilket var mega fedt. Hvilket leder mig over til en anden kæmpe historie i samme afdeling. Fordi jeg så skulle, det var meningen, at jeg skulle produktionsøver mandag, tirsdag, onsdag, og så skulle jeg spille torsdag, fredag og lørdag med Annika. Mm. Lidt ikke så god planlægning. Det var faktisk i omvendt rækkefølge i øvrigt. Så jeg skulle spille først med Annika, og så produktionsøver. Ja. Og så begynder den der, min kærestes krop simpelthen at fortælle, at det er... vi skulle spille Silkeborg med Annika. Mm. Klokken 11.10, der ringer jeg til bookeren og siger, den går ikke. Jeg kan ikke tage afsted. Og så er vi sådan, fuck, vi har ikke nogen afløser. Heldigvis så spiller jeg til Klik, så er metronomen i alle dine sange, jeg spiller med Annika, tilfældigvis. Ja. Og vores lydmand havde multitracket. Så vi kunne klippe mig ind der på de første tre jobs, men vi ville helst have en bassist på. Ja. Så jeg ringede til ham, Daniel Brandt, som faktisk var kaldt ind, fordi vi vidste godt, at det vi ryger over. Men vi troede, at det var senere. Ja. Så ringede jeg til Daniel og sagde, Daniel, vi er på skideren her. Ja. Og Daniel har fortalt mig sidenhen, det fortalte han mig ikke, da det skete. Mm. Han står ude på en skole i gang med at faktisk forberede sig til et andet afløserjob. Ja. Og han er pisse travlt. Mm. Men han var selv i samme situation, da han i sin tid skulle have sit barn. Ja. Så han siger til sig selv, hvad vil jeg gerne høre lige nu, hvis jeg var bas? Ja. Så siger han bare til mig, at jeg får gåsehud, jeg bliver også en lille smule rørende, og tænker over Han siger bare, jeg har den. Find en afløser, ligesom Daniel Brandt og ligesom Nicolai Liebert. Ja. Altså, jeg er fuldstændig sat til. Det er for sindssygt, altså. Ja. Det er, jeg synes, det er så vildt, altså. Så han tog den bare. Ja. Og så Mathias Sommer, der spiller Keys, som er mega tjekket også for Annika, han satte ham ligesom ind i det hele. Ja. Og så, det er sådan her, vi plejer at gøre, blablabla. Hjælp så meget. Ja. Det vil jeg bare anbefale at have folk som Daniel Brandt, og Nicolai Liebert, fordi Liebert gjorde det samme, han sagde, den har jeg kommer til alle. Ja. Og så kom jeg ud 3 timer til produktionsøver, det er fuldstændig trekantet og skillet og rundt på gulvet, og anede ikke, hvad jeg selv hed til fødselsdag. Nej. Og så kom jeg og spillede lige en enkelt gennemspilling, og så bam, bragede jeg tilbage hjem til, fordi man jo er fuldstændig panisk, når man har fået sådan nogle. Fuldstændig, ja. Men de drenge der, de har reddet mig bare, og det har de gjort flere gange sidenhen. Altså ikke fordi jeg har været utjekket, men fordi at der har været brug for dem. Altså det giver mening til ordet basbrødre på en eller anden måde. Fuldstændig, der altså, jeg har fået to nye. Jeg kendte dem faktisk ikke, da jeg hyrede dem. Nej. Men jeg vidste, de havde et godt ry. Og det levede de fuldkommen op til. Altså Daniel havde jeg aldrig mødt rigtigt, da han ligesom siger, jeg har den. Det synes jeg er storsind af et vildt kaliber. Ja. Det kan jeg anbefale. Jeg tror, det er en god afrunding, for så bliver det alt for langt. Ja, det bliver utroligt langt. Må vi snakke igen senere på et andet tidspunkt. Det vil jeg rigtig gerne. Det er super fedt. Men jeg vil gerne sige tak, fordi I kiggede med. Og jeg håber, vi ses snart der i et nyt afsnit. Husk at like og subscribe. Det er pissevigtigt, har jeg hørt. Skal jeg spille derude? Kan du spille noget? Ja. Hvad skal vi spille? Hvad bare... Vi ses. Hey. Fedt.